Show, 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 show. Flytter. Jeg er blevet for gammel til at få sæd i ansigtet. Ja. Og jeg er også blevet for gammel til at bruge værdifuld tid på at sige høfligt velkommen til mit show. Og når jeg siger, jeg er blevet for gammel til det der i ansigtet, så mener jeg heller ikke sådan fysisk for gammel. Vel, det er ikke sådan, at det sidder fast inde i dybe rynker, og jeg ikke kan få det ud, og jeg altid går og lugter af den der dejlige blanding af ammoniak og aspartis. Ej, det er mere det, at jeg kan mærke, at jeg har nået sådan alder, hvor jeg ikke længere gider at gøre noget for en mand, som måske eventuelt, hvem ved, er godt for ham og bare pisse uinteressant for mig. Men dengang jeg var yngre, der var jeg meget mere sådan, nå, jamen, hvis du er til det, jamen så er det det, vi gør. Jamen så er det det. Jamen det gør vi da. Jeg er næsten så klar, som jeg kan blive uden dykkerbriller, ja. Mm. Ja. Skal prøve at sigte efter kinden den her gang. Ja. Det kunne bare være alle tider, hvis vi der er meget kind at ramme. Nej, okay, klamydia i øjet. Jamen tak skal du have da. Tak. Men det var fordi, dengang jeg var yngre, der gik jeg meget mere op i at prøve på at være kvinde på sådan en bestemt måde. Fordi jeg havde fået sådan en idé om, at der var en rigtig måde at være kvinde på. Og hvorfor havde jeg fået den idé? Jo, det er jo sådan, at hvis man er en dreng, så vokser man op og hører historier om rigtige mænd. Som er sådan nogen, der drager ud i verden og slås mod drager og erobrer verden og sikrer verdensfreden. Og så som belønning får det halve kongerige og den underskønne prinsesse. Hvis man er en lille pige derimod, så vokser man jo op og læser eventyr og statusopdateringer fra konservative politikere. Hvor kvindens rolle bare ligesom er at være belønning. Så det vil sige, at jeg skal ikke noget af det sjove ud i verden. Jeg skal bare stå her og vente på, at han kommer tilbage og spærmer mig i kraniet. Jamen det er da bare en altiders rollefordeling. Jamen tak. Fedt, tak for det. Og nu ved jeg godt, at vi ikke er på Facebook i aften, men derfor kan der jo være nogle af jer, der er kvævolenter alligevel. Som lige nu sidder og tænker, ah, Sanne, hvad så med alle de der eventyr med de seje heltinder? Ja, ja, dem er der jo mange af. Jeg nævner i flæng. Pippi Langstrømpe. Og hende der fra Modig. Ja, kan I se dem for jer? Hvad er de her til fælles? De er rødhårede, ja. Så ved man bare, at de ikke kan score. Ariel fra Den Lille Havfru, hun er rødhåret, og hun scorer prinsen til sidst. Tag den, Sanne. Ja, ja. Men jamen det korte af det lange er, at vi lærer i hvert fald overordnet set af de historier, vi vokser op med, at rigtige mænd, de skal have sig en lækker dame, og rigtige kvinder, de skal sørge for at være lækre, så de kan score sig en mand og leve hele deres liv igennem. Og rødhårede kvinder kan altså kun score, hvis de ikke kan tale. Men der er jeg jo så velsignet, at jeg heldigvis er rigtig lækker. Jamen, det synes I. Og jo, I gør. Det gør I. Prøv at høre, det siger mine mandlige kollegaer til mig hele tiden. Det siger de hele tiden. Sanne, du er bare så pæn. Du er så pæn, at der ikke er nogen, der tror på, at du kan være usikker, når du er så pæn, ikke? Du er så pæn, at publikum kun sidder der, fordi de gerne vil knippe dig. Så bliver det pludselig et helt andet show, hva'? Jamen, det bliver hit herinde i aften, det kan jeg love jer. Jamen, det er også skønt. Altså, det er jo fantastisk. Det er dejligt, at I vil knippe mig, og I synes, jeg er lækker og sådan noget. Det er skønt. Men det synes I så faktisk også kun, fordi I ikke har set mig nøgen. Det kan nås endnu. Det er ikke sådan en slags show. Men det er også sådan lidt en kvindelig start, på en eller anden måde. At komme ind og sige, tale sig selv ned og sådan noget. Jeg er sgu meget lækker nøgen forfra. Men hvis jeg så vender mig om i går, jamen jeg kan godt sige, at jeg har simpelthen så mange bumser på ryggen, I tror det er løgn. Altså det er, jamen det er fælt, de er sådan ud over det, og de er store, ikke? Det er nærmest sådan skæve patter, der vokser ud mellem mine skulderblade. I tror det der er en mikrofonsender? Nej, kæmpe store firkantede bumser altså. Og der er sindssygt mange af dem, de er sådan lag på lag. Det er nærmest umuligt at se, hvor rygbumserne slutter og røvbumserne starter. Og det er sådan. Og der ved jeg ikke lige, jeg er nok den eneste person i hele verden, der har det sådan her. Men jeg kan godt lide, hvis jeg er sammen med en dejlig menneske i sådan en seksuel relation, så har jeg det sådan, at så vil jeg helst bare ikke lige være klam. Ja, den er jeg helt alene med, det er jeg klar over.
Og der synes jeg bare, bumser på ryggen. Jamen, det er næsten det værste, man kan troppe op med i sådan en sammenhæng, ikke? Fordi så rører han ved mig, så popper de, så er det mig, der kommer ham i ansigtet. Det er helt ærligt den klammeste joke, jeg nogensinde har lavet det der. Men jeg er heldig, fordi jeg er langhåret, ikke? Så jeg kan godt kamuflere de der bumser det meste af tiden. Jeg skal bare lige sørge for, når jeg er sammen med en fyr i en seksuel relation, at undgå doggy style med lyset tændt. Jamen, så er jeg nogenlunde sikker, ikke? Så jeg er faktisk i gang med at udvikle sådan en snærbid med lyset tændt persona, der bare ikke er med på noget som helst, indtil lyset går ud. Så er jeg bare sådan helt crazy liderlig. Fordi dansende gnomer er åbenbart det. Men vi har. Problemet med den strategi, som ellers egentlig er udmærket, er, at så kan jeg jo heller ikke se ham. Og hvis jeg har valgt at være sammen med en nøgen mand, så er det fordi, jeg vil se på ham. Okay, der var lige en enkelt gang i Herning. Men det er jo fordi, lad os være ærlige, nøgne mænd. Det er jo bare noget af det allermest lækre, der overhovedet findes. Og peniser! Ej, har I set dem? Ej, de er simpelthen så fine. De er jo bare... Jamen prøv at høre, en pik er jo summen af alt, der er godt her i livet. Jamen det er det. En pik, det er jo ligesom en kattekilling, som er dyppet i Ben & Jerry's og omrullet med bacon, der lugter af ny bil. Men alt hvad der er inde under tøj på mænd, det er bare... Men det synes mænd så ikke. Altså jo, der er nok nogen mænd, der gør, men heteroseksuelle mænd gør ikke. Jeg hører tit være mænd sådan helt, nej, men altså rent objektivt set, ikke, så er den nøgne kvindekrop jo æstetisk uendelig meget smukkere end den nøgne mandekrop. Ja, objektivt set. Der er ikke så meget objektivitet, når der ikke er mere blod tilbage op i dit andet hoved lige nu. Men det er jo egentlig, det er egentlig logisk, at mange mænd har det sådan, og der er jo egentlig også mange kvinder, der har det sådan, fordi vores kultur er så sindssygt fokuseret på kvindekroppen. Ikke? Kvindekroppen er jo noget af det mest eksponerede i vores kultur overhovedet. Det er jo vildt, vi kan ikke gå rundt ude på gaden uden at få klasket et lår eller et bryst i ansigtet, nogle gange for reklamer. Men det er jo bare vores kultur, ikke? Der har jo været masser af andre kulturer til andre tider, hvor det altså har været mandekroppen, man har dyrket, for eksempel tilbage i det gamle Grækenland. Der var det jo kun mandekroppen. Det er derfor, I kan tage ind på glyptoteket og se alle de der sindssyge flotte marmorstatuer. Sådan nogle helt utrolig veltrænede mænd med meget små tissemænd. Jamen, det er lidt synd, egentlig. Faktisk, det er sådan, man nærmest skal have en lup med derind og lege fin penis. Ikke? Og jeg elsker historien om, hvorfor tissemændene er så små, fordi det er med vilje. Det er altså ikke, det var ikke, fordi de var dårligt udstyret i det gamle Grækenland. Nej, nej. Man gjorde simpelthen tissemanden mindre ved vilje på statuen, fordi man ikke ville have, at penisen skulle stjæle opmærksomheden for alt det andet, manden kunne. Er det ikke lidt sødt, som det er fuldstændig omvendt i dag? Peniserne mindre ved vilje. Men det, jeg er helt vild med den her historie, det er jo, at det har jo været sådan en tidlig form for Photoshop. Det var jo billedmanipulation. Jamen, det har jo simpelthen, det er jo urealistiske skønhedsidealer, som man satte op i det gamle Grækenland, som rigtige mænd umuligt kunne leve op til. Hvilket betyder, at der må have gået mænd rundt på gaden i det gamle Athen, sådan her. Og jeg kommer bare aldrig til at få sådan en lille diller, altså. Og så ved vi jo godt, hvordan det er med de der urealistiske skønhedsidealer. Hvis man ikke kan leve op til dem fra naturens side, så er man lidt nødt til at fake det, ikke? Og hvordan faker man sin penis mindre, end den er? Det er noget med at lægge den på is. Hvor får man is henne i det gamle Grækenland? Det er kun op på Olympus. Så er det altså op på Olympus, læg pik på is, ned over Olympus. Op på Olympus, læg pik på is, ned over Olympus. Op på Olympus, læg pik på is, ned over Olympus. Ja. Jamen, de der skønhedsidealer, de har altid været Sisyfos arbejde. Det startede dengang, altså. Så jeg er lækker, og det skal vi snakke meget mere om, men det er også, så er jeg heller ikke mere lækker end det, fordi problemet er, at jeg heller ikke er lækker på den måde, man helst skal være det på som kvinde. Man skal nemlig helst være naturligt smuk, og det er jeg ikke. Nej, men naturligt smukke kvinder, det er sådan nogen, der bare vælter ud af sengen om morgenen, og så ligner de coveret på Vogue. Ikke? Det må ikke kræve en indsats.
Og det her har krævet en indsats. Det har faktisk krævet en betydelig indsatsstyrke. Jamen det er til at starte med, at jeg har flere kilo makeup på lige nu. Altså, jamen det har jeg. Det kan jeg simpelthen ikke have, at andre mennesker ser mig uden makeup. Jeg dør en lille smule ind i. Der er sådan en stemme ind i mig, der sidder lige her i maven og siger, løb, løb, grimme, inden de ser dig, løb. Jamen jeg får det så dårligt, hvilket jo så åbenbart er grunden til, at jeg har valgt at lave en plakat for det her show, hvor jeg ikke har makeup på den ene halvdel af mit ansigt, fordi jeg tænkte, face your demons og dæmonen, hvis I er i tvivl, er altså mig uden makeup. Det er eksorcisten. Det er virkelig, virkelig ikke lækkert. Så fortæller jeg min veninde Carla om min plan om at lave den her plakat. Og så siger hun, altså en side med makeup og en side ud. Altså ligesom Peter Lundin. Nej. Ikke psykopatmor. Nej. Mere bare sådan et før billede og et efter billede i et. Nå. Det er godt nok modigt af dig, Sanne. Carla synes, jeg er grim. Jamen, det er det, jeg hører. Men hun har ret for fanden, det har hun jo. Jamen, det er en god veninde, det der. Det er en god veninde, der kan kigge en lige i øjnene og sige, fuck, du er klam. Det er en god veninde. Jamen, jamen fordi hun har ret seriøst, uden makeup. Jeg ligner en kemobehandlet gris, der er gået bag ved en gyldespreder. Det er ikke kønt. Jamen det er det ikke. Altså seriøst, jamen det er fordi jeg er så lys og så blond, så man kan ikke rigtig, jeg har ikke rigtig nogen ansigtstræk, vel? Så nogle gange om morgenen er jeg så seriøst nødt til at lige at gå ud og lægge makeup, så jeg kan finde ud af hvad humør jeg er i. Og det vil sige, jeg føler mig altså mere nøgen uden makeup end når jeg er nøgen. Jeg er ret MC med at lade mænd se mig uden makeup, hvorimod de får lov til at se mig rimelig nøgen med det samme sådan. Ikke med det samme sammen. Det er ikke sådan noget, velkommen til Jensens bøfhus. Som var mig, der stod nøgen nede på Jensens bøfhus. Det var jeg med på. Det var ikke fordi, jeg sagde, at min nøgne krop er en slags Jensens bøfhus. Altså, der er selvfølgelig ligheder, der er hår i maden begge steder. Men altså... Pointen er, at jeg har det dårligt med mig selv uden makeup, men jeg er også blevet ældre, og jeg vil gerne sige, at jeg så har fået mere selvtillid, men i virkeligheden har jeg bare fået mere doven. I hvert fald har jeg det sådan nogle gange nu, når jeg ligger derhjemme om søndagen på sofaen og spiser chips, og jeg løber tør for chips. Så det er jo ikke sådan, at jeg lige tager makeup på for at gå ned i Netto og købe flere chips, vel? Men så gør jeg det, så har jeg et lille trick, I kan bruge det. Så tager jeg lige et par solbriller på. Ja! Jamen, det er skidesmart, fordi så er man faktisk usynlig. Altså, det er... Jamen, det er det Lottes navle, det der. Det er hulabulu, grimhed, hvor du henne? Helt væk. Og, ja, men det kan da godt være, at man ligner lidt en idiot, når man går rundt ude på gaden klokken 9 om aftenen med solbriller på i januar, når det sneer. Men det er bare ingenting imod, hvor kæmpe kejleagtig man ser ud indenfor i Netto med solbriller på. Også fordi, jeg har jo en gang eller to været på tv, så hvis jeg går rundt indendørs med solbriller på, så ligner jeg jo en, der går rundt og synes, jeg er for kendt til det her sted. Og det er ikke det, der er tilfældet. Det vil jeg godt lige understrege, hvis I nogensinde skulle løbe ind i mig i Netto med solbriller på. Det er altså ikke, fordi jeg synes, jeg er for kendt til Netto. Jeg er for grim til Netto. Little, det kan lidt bedre gå, der er vi mere over i et grimhedsmatch. Fuck en klam melon. Nå, det er Sanne Søndergaard. Jamen nu siger vi det ærligt. Jeg er ikke naturlig smuk, men til gengæld er jeg tynd. Ja, også for siden. Jamen, jeg kan godt mærke, at der bliver dårlig stemning nu oppe på ringen. Må hun godt stå dernede og blære sig med det lille, tynde svin. Og det er fordi, der er et eller andet med det der med tyndhed, vi ikke helst må snakke om, men det skal vi jo lige gøre. Vi skal jo lige snakke om, hvor fedt det er at være tynd i den her verden. Jeg får slet ikke nok ud af det. Jeg burde dyrke det meget mere, sådan bare gå rundt ude på gaden og spise store vaffelis og nyde det der med, at folk ikke synes, jeg er klam. Tag Frederiksberg svømmehal, ikke, og hop ud fra vipperne og nyde det der med, at folk ikke stikker af tsunami-panik. Tag i tøjbutikker og stå flere timer ude i prøverummet og bare prøve hele kollektionen og nyde det der med at kunne være i prøverummet. Alle de ting, man kan, når man er tynd. Nå, men det er fordi, jeg har bare bemærket, at der er sådan en tendens til, at det er lidt svært at få lov til at kritisere tynde mennesker. Nu er det jo for eksempel det her Copenhagen Fashion Week, hvilket betyder, at byen nu er fuld af, fuld er nok så meget sagt, men der er en lille overvægt, det er også det forkerte ord. Der findes nu
en masse tøsebørn i byen med en BMI på cirka 3. Og ja, men det er faktisk en lille smule farligt at gå ned ad Gammel Kongevej, fordi hvis en af dem kommer lige til at træde ud, og der er lidt blæst, vum, så får man model i face. Altså, sådan er det. Men hvis man... Nu laver jeg sjov med det. Men det må jeg ikke, har jeg bemærket. Fordi hvis man gør det her, man laver lidt sjov med det, eller kritiserer det her skønhedsideal, hvis der lige er et voksen menneske, der går ud og siger, ej, skulle vi ikke lige prøve at fremme nogle lidt mere ansvarlige kropsidealer, bare for de unge mennesker, et eller andet, så er der altid tynde mennesker, der bliver sådan helt fortørnet. Nej! Nej, nu skal vi holde op med at body shame de tynde mennesker. Vi skal ikke skamme tynde mennesker ud, bare fordi vi er tyndinger, fordi det er også hårdt at være tyndinger. Jamen det er det, fordi hvis man er tyndinger, så har man ikke nogen hofter. Nej, men så har vi så til gengæld resten af verden. Prøv lige her. Tynde mennesker, de kan bokse over, det er hårdt at være tynd. Den dag, det er os, der ikke kan gå ud på gaden, uden at se meterhøje reklamer med tykke mennesker, der står og skriger til os, at vores kropsform er forkert. Den dag, det er os, der ikke kan tænde for nogen som helst skærm, uden at et eller andet tykt menneske står med sine deller og vælter dem ned over vores dårlige selvværd. Den dag, vi ikke kan gå forbi nogen som helst tøjbutikker, uden at der står sådan en tyk mannequin-dukker og reklamerer for tøj, som vi ikke kan passe i øvrigt, fordi vi er nødt til at gå i specialbutikker, hvis vi skal have tøj under et størrelse stortal. Den dag, det er os, der ikke kan gå på gaden, uden at blive dømt af tykke mennesker, fordi vi ikke spiser. Den dag kan tynde mennesker brokke sig. Jeg gider ikke at høre på det. Det er fucking fedt at være tynd. Jeg siger det bare, fordi jeg har faktisk prøvet begge dele. Jeg har været betydeligt større end jeg er nu. Jeg har vejet cirka 25 kilo mere, end jeg gør nu. Så ja, jeg har haft bryster. Og 12,5 kilo mere i hver. Simpelthen. Det var tiderne, hvor man fik drinks i byen. Og mest fordi man bare sugede dem op. Er det dit bryst i min martini? Ja. Og nu sidder jeg og tænker, du har da også stadigvæk bryster, Sanne. Nej, det her det er faktisk ikke så meget bryster. Det er mere løs hud, jeg nu har samlet op i en BH. Og problemet er, trods rullegardin bryster, så kan jeg godt mærke, jeg har det meget bedre med mig selv nu, fordi jeg er blevet så tynd. Ej, jamen det er bare, fordi idealet jo er at være tynd. Der er sket et eller andet på samfundsplan, men jo mere kvinder kommer til at fylde ud i samfundet, jo tyndere bliver vi. Ikke? Og det vil sige, det giver mig bare så meget mere at være i den her lille størrelse. Det giver mig meget mere selvtillid. Det har også givet mig 2 gange i aftenshowet. Ja. Amen. Jeg har luret, hvordan den slags hænger sammen nu. Jeg har faktisk overvejet det her. Hvis jeg nu aldrig nogensinde spiser igen, X-faktor vært. Jamen, det er vejen frem i underholdningsbranchen, det der. Det ved jeg. Det er det. Men det er jo rigtigt. Altså nu, Fashion Week og sådan noget. Lige nu dyrker, altså de idealer, vi dyrker for kvindestørrelse, det er jo absurd. Det fornemmeste, man kan være som kvinde lige nu, er jo en size zero. Altså vitterligt en størrelse ingenting. Det er det fornemmeste, den fornemmeste pris, man kan opnå som kvinde. Tillykke, du fylder 0 og niks. Her er din præmie. Kast op i en spand. Jeg ved ikke. Det er et sindssygt ideal, og jeg prøver faktisk at skærme mig selv fra det. Jeg prøver virkelig at sige, nej, det betyder ikke noget for mig. Det der, jeg spiser Snickers, når jeg har lyst til det. Jeg bliver ikke påvirket, men jeg bliver jo påvirket. Selv hvis jeg ikke kigger på de der tynde piger. Jeg bliver jo påvirket bare sådan ting, som hvis jeg er nede og køber tøj. Jeg ved ikke, der er et eller andet med tøjstørrelser til kvinder, der er ude på at fuck med os. Altså, der er noget med, altså, fordi jeg bruger en størrelse 38 i bukser. Jeg bruger en størrelse 42 trusser. Hvordan kan mit underliv vokse 2 numre, bare fordi jeg tager bukserne af? Det er ikke fordi, jeg har sådan vildt mange regler her i tilværelsen, men en af dem er, sgu det ikke mit underliv, der skal vokse, når jeg tager bukserne af. Men det er da bare fordi, din fissehår er ud over det hele, så nej. Det er de også, men ikke 2 numre. Det er fordi, at skønhedsindustrien jo står i ledtog med Satan. Jamen det er jo fordi, skønhedsindustrien går jo ud på, at vi skal have det så dårligt med os selv, at vi bruger flere penge på de der produkter, der lover, at vi får det bedre med os selv, men som i virkeligheden var grunden til, at vi havde det dårligt med os selv. Det er en evighedsmaskine, der lever af det selv, havde den selv producerer.
Det er problem og løsning i samme produkt. De er jo på ingen måde interesseret i, at vi får det bedre med os selv. Jeg har faktisk et rigtig godt eksempel på det. Jeg blev for nogle år siden kontaktet af L'Oréal Danmark og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at komme ud og optræde for dem. Og det er et arrangement, de har afholdt. Og så tilbød de mig som honorar 3 flasker rødvin. Jamen, det er helt skørt. Jeg er ikke klar over, hvor mange kalorier der er i rødvin. Men så sætter jeg mig ned og besvarer den her henvendelse meget seriøst. Kære L'Oréal, jeg kommer super gerne ud og optræder for jer. Jeg skal bare have mit fulde honorar, because I'm worth it. Oh yeah! Jeg hørte aldrig fra dem igen. Så, jamen, de mener ikke noget af det, de siger. De vil ikke have, at vi skal have det godt med os selv. De vil have, at vi skal stå nede i Change i for små trusser og råbe ud igennem hele lokalet sådan. Lidt hjælp hernede. Du plejer ellers at være her, når du ikke skal. Jamen, det var skide hyggeligt, da du var inde lige før, da jeg stod med skamflamserne helt frem. Det var bare altid. Nu har jeg rullet dem op også. Kommer du så ikke lige her? Hernede, mens du også... Stor røv hernede! Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan man rent logisk nogensinde er begyndt at lave så store størrelser til kvinder. Altså, jeg er jo jyde. Jeg tænker jo sådan købmandslogik. Hvordan kan man sælge noget mere? Man kan sælge noget mere, hvis man har det godt med det, man køber. Hvorfor fanden kommer de så op i de der store... Hvorfor slutter de ikke bare på en 38? Så skulle det bare hedde 32, 34, 36, 38, 38, 38, 38, 38. Jamen... Jeg ved ikke, om I er klar over det, men det er faktisk den logik, man bruger inden for kondomstørrelser. Det er seriøst. Inden for kondomstørrelser findes der ikke en størrelse small. Det starter på medium. Medium, large, extra large, ballondyr. Det er sgu da sådan at, det er sgu da at tage hånd om folks komplekser, det der. Altså, det er... Jeg må heller lige skynde mig at tilføje, at jeg har ikke lige gennemresearchet det her. Det kan godt være, at der er en enkelt kondomfabrikant eller noget, der laver en størrelse small. Lad være med at ringe til Detektor. Men... Jeg tror bare aldrig nogensinde, jeg kommer i en situation, hvor der er en mandlig publikum, der lige retter mig i den påstand. Som jeg faktisk har gjort til en helt generel regel nu. Mænd, der retter på mig. Lille diller. Altså det... Sådan en fin regel. Men det gælder jo ikke bare fysisk. Det her med, at kvinder de skal være små og gøre os mindre. Fordi det er jo faktisk en af de vigtigste regler overhovedet for kvinder i den her verden. Du må ikke fylde for meget. Den er så vigtig, at jeg også lige tager den her over. Du må ikke fylde for meget. Og ja, det gælder fysisk størrelse, men det gælder altså også i alt andet, vi gør. Det gælder i vores personlighed. Det må ikke være sådan stor og kraftfuld og fuldfølgelig og sådan. Det gælder også i vores kropssprog, som jo heller ikke må ligge herude og rode vel, selvom det er noget, mænd tænder på, som sagt. Altså, nej, men det gælder hele tiden at gøre sig selv mindre og lukke sig lidt ned og være stram og kontrolleret og perfektionistisk. Ikke? Det gælder også i vores stemmer. En kvindestemme må jo ikke være sådan en rigtig rejkælingestemme, der bare kommer ind og fylder hele lokalet ud, mand. Nej, en kvindestemme, den skal helst sådan lidt op i det lette og luftige. Sådan, nu skal jeg lige se, om jeg kan komme derop i dag. Sådan heroppe omkring, ikke? Sådan meget luft på, og sådan meget sødmefuld og fin. Jamen sådan næsten usynligt. Faktisk er det allermest sexet ved en kvindestemme, hvis den slet ikke er der. Det gælder også, det her med ikke at fylde, gælder jo også i sådan en simpel ting, som hvordan man sidder på en stol. Det er meget fint, for eksempel heroppe på første række, her sidder en pokkers masse kvinder, og så sidder der en fyr. Og det kan man se, fordi han fylder 75% af første række. Fordi kvinder har lært det der meget tidligt med altid lige at gøre sig mindre, også når de sidder. Det vil nok komme bag på nogle af mændene herinde, men det tager jo faktisk lang tid for kvinder at perfektionere kunsten at sidde på stol. Om det er ikke noget, man bare gør, det tager mange år. Nu vil jeg godt lige demonstrere ved at lige sætte mig ned. Nu sætter jeg mig bare ned, som Sanne ville sætte sig ned. Ikke? Jeg kan godt se, at den er helt gal. Ikke? Prøv,
forestille jer, at I kom ind på en café, hvor der sad 15 kvinder sådan her. Jamen, I ville bare gå ud igen. Okay, okay, læbetosserne er ud i dag. Da. Så, ikke? Kvinder må ikke sidde sådan her. Mænd til gengæld må sidde sådan. Mænd skal helst sidde sådan. Mænd skal helst lave den her. Så er pikken i lokalet! Fordi mænd skal helst illustrere med viden her, hvor meget der potentielt kan komme i klemme. Ikke? Så hvis de kan komme ud i split, så er det optimalt. Ikke? Kvinder derimod, vi må ikke illustrere, at noget kan komme i klemme. Det kan godt være, det er. Det holder vi lige kæft med. Ikke? Så vi skal altid samle ben. Det er faktisk noget af det første, man lærer som lille pige i den her verden. Hvis man har spredte ben, så kommer der voksne kvinder hen og siger, kan du lige samle benene, lille ven? Ja, kan du lige samle benene? Kan du lige samle benene? Jeg ved ikke, hvor bange de er for, at fissen hopper op og bider dem i ansigtet. Men det er helt centralt. Så derfor, det bliver bare sådan en automatrefleks for kvinder. Hvis vores ben, de glider fra hinanden, så samler man dem lige med det samme. Den er en dejlig lyd, min fisser har taget med til jer i dag. Det lyder som, når man bladrer i et leksikon. Min fisser er en encyklopædi. Man kan slå alting op i den. Nej, det lyder dumt. Min fisse lyder som, når man bladrer i en telefonbog. Alle står i den. Nej, nu holder vi op med at samle en. Min fisse laver ikke lyd. Nej, min fisse laver ingen lyd. Min fisse er bare helt stille. Ja, min fisse, den siger ikke noget. Okay. Og lige den lyd siger den så nogle gange, faktisk. Faktisk nogle gange ned til yoga. Det er fordi, vi har den her yogastilling, hvor man sådan skal ligge på ryggen med armene, eller med benene helt heroppe under hagen, ikke? Og så skal man sådan ligesom masse med armene, og så skal man ligesom sådan forsøge at få rygsøjlen så flad som muligt mod gulvet. Og så er det bare tit, når man ligger i den her stilling, så er det som om dørmanden i Klub Fisse, han siger, det er der nu, jeg skal på pause. Og og så alle de der luftmolekyler, der står udenfor, som normalt ikke kan få lov at komme ind, fordi de har grimme sko og dårlig attitude, de smutter så alle sammen indenfor på én gang. Og så kommer dørmanden tilbage og sender dem ud. Og ja, det er ret ubehageligt i sig selv, fordi der tit er meget stille i et yoga-lokale. Men jeg har udviklet sådan en frygt for, at det her en dag sker lige efter, jeg er blevet igennem. Men det er jo yoga. De stammer fra Indien. De må sgu da være blevet inspireret til de der røde pletter i patten et eller andet sted. Ja. Den toppede lidt den med bumserne, som den glammeste joke, jeg nogensinde har lavet. Problemet er jo, at når vi kvinder hele tiden skal gøre os mindre og begrænse os og sådan noget, så er det jo enormt svært at gøre tingene lige så godt som mændene. Der er jo aldrig lærer at begrænse. Det lærer de virkelig ikke. Nå, fordi mænd helst skal fylde, ikke? Og det er sådan meget tydeligt, jeg fandt ud af det ret tidligt, fordi jeg spillede fodbold som lille pige. Og alle kvinder, jeg ligesom nogensinde har spillet fodbold med, havde luret, alle piger og kvinder, havde luret det der med, hvordan man gør sig mindre. Ej, jeg spiller altså ikke fodbold på grund af konkurrence, sådan noget. Jeg spiller bare fodbold, fordi det er sådan en praktisk måde at holde figurens på og sådan noget, ikke? Og så kan man jo også altid snakke hårde produkter efter træning og sådan noget, ikke? Så er det ret svært at være hende den ene, der faktisk går op i det. Som er sådan her til kamp. Kom nu frem for satan, vi skal have trykket den offside, få nu røven med dig, Lisa Lotte. Frem, frem, frem! Ej, dommer. Ej, kan vi ikke lige tage? Nej. Jeg synes lige, vi er nødt til at sætte os ned. Og så synes jeg, vi er nødt til at have en snak om den tone, der er her på holdet. Jeg synes ikke, det kan være rigtigt, at nogen antyder, at nogen har en stor mås. Er du klar over, hvor svært det er at trække en offside, når man har så stor en røv? Mine baller ligger for fanden stadigvæk ned i målfeltet! Jeg elsker den joke, fordi den indebærer, at I er nødt til at kende offside-reglen.
Men det er åbenbart, det der med at spille fodbold, åbenbart et mistænkeligt valg som pige også. Jeg fandt ud af det forleden, fordi jeg stod og snakkede med en af mine mandlige kolleger, og han venter sig. Og det er ikke ham, der venter sig. Hans kæreste venter sig. Han ser bare sådan ud. Og så siger han, at han håber, at han får en dreng, fordi så har han en, han kan spille fodbold med. Og jeg bliver selvfølgelig sådan helt dum og siger, jamen, det forstår jeg. Hvorfor kan du ikke bare spille fodbold med din datter? Nej, for jeg gider sgu da ikke have sådan en lesbisk. Jeg var slet ikke klar over, at det hang sådan sammen. Jeg vidste ikke, at folks seksualitet blev grundlagt ude på grøntsværen. Altså, jeg ved ikke, hvordan kommer den slags overhovedet i stand? Altså, hey, du er offside! Men det gør det åbenbart for piger. Der er det sportsvalg, der afgør seksualitet. Ligesom det for drenge jo er farver. Her i sommer, der legede jeg pirat med min lille nevø. Og så gav jeg ham sådan en pink bandana på, fordi han var piraten. Og det ser min far sådan op fra terrassen, lige hen over kanten på avisen. Han bliver helt panisk. Altså, det er som at se en tyr, der ser pink, faktisk. Det var sådan, mit barnebarn er ikke bøsse! Og så får han igennem haven og flåede bandanaen af min lille nevø. Og det er jo sindssygt så latent, den der homoseksualitet er i os alle sammen, ikke? At bare den forkerte farve, vi får en 2-årig dreng til at analfiste sig gennem hele sin dagpleje. Men sådan er det. Det er sindssygt. Og jeg ved ikke, hvad fuck der er galt med mig, men jeg er altså ikke blevet det mindste mere lesbisk af at spille fodbold i alle de år. Altså, jeg ville da ønske, jeg var. Men man kan bare ikke tvinge sig selv til at have en seksualitet, man ikke har. Det sådan hænger det ikke sammen. Når jeg siger, at jeg vil ønske, jeg var, så er det fordi, jeg vil ikke ønske, jeg var 100% lesbisk, jeg bare ønske, jeg var sådan 50-50. Fordi det ville være fantastisk at have ligesom en meget større mængde af mennesker, der ikke gad have en. Det jeg prøver at sige er, det lå bare ikke særlig naturligt til mig at være kvinde. Det virkede som om andre piger havde mere styr på det, end jeg havde. Så jeg var ligesom nødt til at lære det der kvindelighed. Og så er man jo nødt til at opsøge nogen, der ligesom kan lære en at være kvinde på den rigtige måde. Hvem er eksperter i kvindelighed? Dameblad. Jeg har i årenes løb studeret rigtig mange dameblad, og jeg er ligesom kommet frem til, at der er sådan en enkel måde, man kan opsummere de fleste damebladets råd til kvinder. Det er nemlig tit noget med at holde på ting. Hold figuren. Hold på formerne. Hold på en mand. Hold dig ung. Hold en kostplan. Hold dine lår faste. Hold fast, for Guds skyld, kvinde! Jamen, vi er ikke lige været søde også at holde fast i den tanke, fordi om noget tid kommer jeg tilbage til at snakke om, at mænd synes, at kvinder er dårlige til at give slip. Men der er især to råd, som jeg har læst i Dameblad, som simpelthen sådan har brændt sig fast på min nethinde, som jeg er nødt til at dele med jer, fordi de er simpelthen så fantastiske. Det første råd, det er til sådan, hvis man gerne vil have nogle flotte, buede øjenvipper. Og det skal lige sige til mændene, det vil man åbenbart gerne. Ikke at jeg forstår, hvorfor. At det er fedt, de sådan vender ud og stikker direkte ind i ens egen øjenlåg, som sådan to edderkoppeklør. Men okay, det skal jeg også lige holde min kæft med, fordi jeg har åbenbart selv meget lange øjenvipper, og ikke de her, jo ikke, de kunstige. Nedenunder har jeg nogen, der er meget længere faktisk. Jeg har rullet dem op og kamufleret dem, så I ikke skulle få det dårligt. Nå, men det er fordi her i sommer, så stod jeg sammen med min veninde og var på vej til at skulle ud og køre en tur. Og så tog jeg solbriller på, og så sagde jeg, nej, altså, det er så lidt irriterende, den der måde ens vipper altid rammer glasset på. Så siger min veninde, se mig! Jeg har så lange øjenvipper! Jeg er så tyk! Jeg har ikke dumpet mit speciale! Så hvis I gerne vil have sådan nogle buede øjenvipper, helt fint med mig da, det skal I bare have. Så skal I lige have det her lille fif, hvis I nu ikke lige har en øjenvippetank, og I ikke lige har 50 kroner til at købe en øjenvippetank, fordi I har brugt jeres sidste 50 kroner her i verden på det her åndssvage dameblad. Så kan man lige, ifølge et damebladets tip, tage en teske, lige holde den ind i flammen for et stearinlys. Op imod vipperne, fordi så vil varmen nemlig få dem til at buge. Er det ikke smart? Og der tror jeg nok, hvis varm sker nogensinde havde gjort noget for folks make-up, så narkomaner nok en lille smule bedre ud, altså. Et andet fif, jeg engang har læst i Dameblad, som jeg også gerne vil give videre til, hvis man gerne vil have lidt mere hvidt smil. Og det er jo altid rart at have et pænt gebis og vise frem, når fremmede mænd kommer op til en og kræver, at man smiler. Jamen, der er det vigtigt at gøre det. Det skal vi lige huske. Og skal man altid lige belønne det krav med det samme. Instinktivt lige forløse. Ja, det er rigtigt. Det har du helt ret til at bede mig om. Det er rigtigt. Her er tænderne. Sådan der. Ja. Men det,
det er vigtigt. Det er vigtigt, fordi I skal lige huske på, at kvinder kun har to slags humør. Sur og glad. Der er ikke nogen neutral, der er ikke nogen skala. Det vil sige, hvis man ikke smiler hele tiden, så er man som udgangspunkt bare pissur. Altså, jamen det er man. Det er man. Så man er hele tiden nødt til lige at vise med sit smil. Nej, lille ven, jeg er ikke ude på at bide dine nosser af. Nej, jeg er helt ufarlig. Jeg kunne godt, men jeg gør det ikke. Nej. Ikke? Og, men hvis man så er sådan lidt ked af sine tænder, og man måske har spist lidt for mange lakridser og sådan noget, så læste jeg engang i Woman. Ja, det kommer til at lyde som noget, jeg selv finder på det her, men det er det ikke. Det har seriøst engang stået i Woman. Lille notits, der citerede en videnskabelig amerikansk undersøgelse, der havde vist, at sæd plejer tænderne. Mummelum. Det er jo ikke nok at bringe det som lille notits. Er vi enige? Der er simpelthen for mange spørgsmål, der ikke bliver besvaret i lille notits. Altså, lad os lige starte med konspirationsteorierne om, hvem det er, der sidder og beslutter, at den slags bør stå i et dameblad. Og hvad regner de virkelig, altså hvad regner de med, der sker? Regner de med, at deres læser reagerer sådan her? Nej! Lars! Lars, kom lige her en gang. Nej, nu prøver jeg ikke tage bukser på. Bare lige kom herhen. Jamen, det er fordi, jeg lige fundet ud af, hvordan vi sparer 800 kroner til den der tandblegning. Jamen, det er også penge. Det er også penge, de ryger lige i sommerhuskassen. Det er altid. Så kom lige herhen. Nej, jeg gider ikke rejse mig op. Kom nu herhen. Hvad mener du med, at jeg skal gøre det, fordi jeg har lyst? Det har jeg sgu da aldrig. Kom nu herhen. Hvad mener du med, at du føler dig udnyttet? Mand dig op. Kom nu, tag dig sammen. Står du og tuder nu, Lars? Står du og tuder? Hvad er det for noget? Okay, prøv lige vent. Kan du så ikke lige samle dine mandetårer op i den her skål? Fordi jeg har nemlig læst, de virker rigtig godt imod cellulitis. Men jeg er sådan lidt en videnskabsnørd, så mange af de spørgsmål, når jeg læser om videnskabelige undersøgelser, så er der simpelthen ting, jeg er nødt til at vide i forhold til, hvordan de her undersøgelser har fundet sted. Det er fordi, det ved jeg ikke, om I er klar over, men når man laver en videnskabelig undersøgelse, så skal man jo altid have sådan en kontrolgruppe. Det er altså folk, der ikke får udleveret den ægte vare, men sådan en placebo-substans, som har en anden kemisk sammensætning, men ellers er man til. Altså i tekstur og lugt og smag og farve og... Og hvorfor er placebo-sæd ikke gået i produktion endnu? Jamen, der er der virkelig mange situationer, man gerne vil have en spand af det til rådighed, ikke? Det er til at starte med at slutte med at kaste med ris til bryllupper. Ja, fertilitet til jer! Ja. Og hvis vi skal være tekniske, hvor lang tid skal man så have det i munden, før det virker? Nå, fordi normalt, når man blejer tænder, så er det jo sådan noget med 6-8 timer, så skal man i øvrigt have sådan en skin, der presser væsken helt op imod tænderne. Altså, skal man bare gå rundt og gurle med det i en halv times tid, eller hvad? Men det virker faktisk. Ja. Jamen, det gør det. Har I set Ole Henriksen? Det virker. Enormt paradoksalt ved damebladet. På den ene side, så har de fleste kvinder lidt det der havde kærlighedsforhold til det. De havde lidt damebladet, alt de står for, men samtidig så køber vi dem også. Ikke? Og det er lidt ligesom folk, der er sådan lidt, kom aldrig noget godt ind i tv. Hvorfor ser du det så? Hvorfor går du ikke bare ud i virkeligheden? Kom aldrig noget godt ud i virkeligheden. Og jeg ved jo godt, hvorfor at de fleste kvinder køber damebladet, når vi gør det. Det er jo på grund af tøjet. Det er jo fordi, kvinder går enormt meget op i tøj, fordi igen, vi skal gøre os lækre, og tøjet er bare en stor del af det. Og det er også fint nok, altså forståeligt nok. Jeg har det også bare meget svært med tøj til kvinder, fordi det meste af det jo også går ud på at begrænse os. Altså for eksempel de der. Ikke? Altså når man går rundt i sådan nogen, så er det slut med at løbe efter bussen. Og man kan ikke genskide, man kan punktere den, når den kører forbi. Det er det, man kan. Men også bare, når man begynder at gå i sådan nogen som teenage-pige, der er 12-13 år gammel, så skal man jo faktisk til at lære at gå forfra igen. Ikke? Så er det sådan op, og så finde nyt balancepunkt, og så... det bliver sexet, det her. Kom så, tøser, så er der breezer party!
alle mine veninder, alle mine veninder. Det er sexet, det der. Det går lige i pækken. Jamen, det gør det, der er simpelthen ikke noget mere frækt end sådan en kvinde, der går afsted som en kamel med blæ. Den måde, hun ikke kan løbe væk fra mig. Og så er der også, så er der også alt tøj, man skal have på som kvinde. Det er også bare sådan noget, der går ud på at få os til at virke mindre, end vi er. Ikke? Sådan traditionelt set, så har kvinder jo altid gået i sådan noget korsetter og sådan noget. I dag har vi slimwear og bodystocking er tilbage. Har I set det? Hvad sker der der, mand? Vi er sgu da stadigvæk folk i live, der kan huske den for første runde i 90'erne. Jamen lad os lige lave en håndsoprækning herinde. Hvor mange herinde har siddet og ønsket sig bodystocking tilbage? Nej, det kan I ikke, vel? Nej, for hvis I har en bodystocking på, så kan I ikke række hånden op. Jeg kan godt se, at jeg lige skal forklare bodystockingen til de her fyrene, der ikke fik sex i 90'erne. Det er sådan en bluse, der hænger sammen med en trusse. Lidt ligesom en badedragt eller en gymnastikdragt. Men ikke helt alligevel, fordi en badedragt tager man jo på nedefra. En bodystocking, den tager man på ovenfra, ligesom en almindelig bluse. Og så lukker man den her trusse, som er sådan to flapper. Dem lukker man så hernede i fissen. Ikke? Og det er jo en tåbelig designet tøjgenstand. Fordi problemet er, når man løfter armene bare en lille smule, så har den her flap ligesom kun et sted at gå hen. Den invaderer simpelthen ens. Det er det i dag i fissen. Det er det der. Jamen, jeg kan så tydeligt huske det fra 90'erne, eller som jeg kalder det, det permanente Olfert-årti. Hvor jeg gik i skole, så har man altså brug for at række hånden op en del gang. Jeg er lige ved at tro, at bodystockingen er ansvarlig for, en masse kvinder aldrig fik en uddannelse. Det ved jeg! Jeg kan bare huske den, altså fordi det var jo ikke, det var ikke kun det der var galt. Alt var jo gået galt i designet af det der lort, ikke? Der var også noget med den her lukkemekanisme, som var... ja, der bliver nikket hernede. Men det er fordi... Altså, de havde formentlig brainet sig forbi nogle ting, og heldigvis gået væk fra lynlåse. Og velcro. Men så var de så bare stoppet på det tredje bedste, som så viste sig at være sådan nogle trykknapper. Men ikke sådan nogle små, uskyldige trykknapper, der normalt er i undertøj. Nej, sådan nogle store metalknapper, som formentlig ikke engang var rustfri. Som er sådan nogle, ligesom sådan nogle, der er i cowboyjakker, hvis I nogensinde har haft sådan en dårlig smag. Og der ved I jo godt, dem lukker man jo ikke bare lige med et lille tryk, vel? Det er jo sådan nogen, hvor der skal æderlås med kræfter til, ikke? Det er sådan noget møf. Man skal nærmest sådan have fødderne på, ikke? Møf. Man har jo ikke lyst til at stå og møf ned i det her område. Slet ikke nu, der er gået 20 år, nu er der mere, der kan komme i klemme. Det er jo mere, end I havde brug for at vide. Men pointen er, jeg har ikke lyst til at stå og pirse mig selv i skamflamsen for at få taget tøj på, for fanden. Og når den så var lukket, ikke? Så var den lukket. Så fik man aldrig den der op igen, så når man skulle have den af, så var det altid sådan noget her. Mussemuk, maffelakabas, myllegamakasabaksy. Og så stod man der med sådan helt tørt hår i hånden. Og jeg tror, det er der, den der glatbarberede mode, den opstod. Der var bare en, der havde hår tilbage efter 90'erne. Og så døde det der elastik jo på et eller andet tidspunkt. Så sprak det jo bare lige pludselig midt i et møde, så lige pludselig... Og så fordi... Den jo, når den jo var så svær at åbne og lukke og sådan noget, ikke? Så tit når man skulle tisse, så gad man ikke lige det. Men så det man gjorde i stedet for, man trak den lige til side. Ja. Der kan jeg godt høre, at jeg ikke er den eneste, der har stået der i 94. Balancerende på det ene knæ, ikke? Og så benet der. Og så lige forsøge at få den der bodystocking godt trænget til side, så tisstrålen kunne få fri adgang til pissoiret, og man ikke lige fik ramt manden ved siden af. Og så indimellem, så havde man lige fået lidt for meget jægermeister i rød sodavand, ikke? Så gik det der projekt bare galt. Og det var det, 90'erne var for mig. Desperate mænd, der forsøgte at åbne en bodystocking med en svag lugt af tis. Hvorfor vil nogen have det igen? Apropos, ikke en skid. Jeg har lige fået en ny vaskemaskine. Ja.
Living la vida loca. Min vaskemaskine, den har sådan en meget avanceret pletfjerningsprogram, så man simpelthen kan vælge indstillinger alt efter, hvad for nogle pletter der er på tøjet. Her er følgende pletter, min vaskemaskine er i stand til at håndtere. Rødvin, chokolade, græs. Som jo så betyder, at jeg cirka en gang om måneden skal vurdere, minder mit menstruationsblod mest om rødvin? Eller mest om chokolade, nogle gange græs, men det er også sært. Men I kvindelige komikere, I skal bare altid snakke om menstruation. Og vi snakker bare om menstruation, hele den bind og tampon og bla. Det gør vi da ikke. Seriøst, har I nogensinde hørt kvindelige komikere snakke om menstruation? Det gør vi ikke. Til gengæld har jeg tit siddet nede blandt publikum og set en mandlig komiker stå og snakke sådan her. Skal man lige passe på, når man bliver over 30, ikke? Fordi så er der lidt mere, der kan ligesom... Ikke? Så nogle gange, når man sætter sig ned, så bum, så kan man godt komme til at sætte sig på sin egen bolle og bum. Au, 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 au. Hvad fuck kommer det mig ved, mand? Jamen, jeg får så lange æggestokke, hvis jeg skal høre mere om lange løg, altså. Prøv at høre her. Jeg sætter mig aldrig nogensinde på et par boller. Jo, men så får jeg klager over det. Prøv at høre her. Kvindelige komikere snakker ikke om menstruation hele tiden. Ingen snakker om menstruation. Ej, det er løgn. Der er én faggruppe. Én eneste faggruppe i verden, der snakker om menstruation. De gør det så til gengæld også hele tiden. Seksualundervisningslærere. Jamen for fanden, hvor skulle vi høre meget om den menstruation i seksualundervisning? Det var det eneste, de nogensinde blev... til pigerne. I hvert fald til drengene. Ej, det var meget mere sådan noget. Ja, dreng. Nu kommer I jo snart i puberteten, og så vil I opleve, at der sker spændende, spændende forandringer nede i jeres kroppe. I begynder at have det, der hedder våde drømme om natten. Ja, ja, det er rigtig spændende. Ja. Og snart får I sikkert også lyst til at begynde at røre lidt ved jer selv og onanere, og det er også rigtig, rigtig spændende. Og til pigerne, I vil snart opleve blod ud af fissen! Blod ud af fissen! Og du skal være så bange for det. Altså, det er... piger onanerer jo altså også. Nej, gør dig, for så kommer der blod på fingeren, når der er blod ud af fissen. Det var det eneste, vi nogensinde har hørt om. De bla bla bla. Og så gik man ud af 9. klasse. Så snakker ingen om menstruation. Det findes nærmest ikke. Det er væk. Og det er jo underligt, at vi ikke snakker mere om det, for det fylder pænt meget i en voksen kvindes tilværelse. Jamen, det er 25% af mit liv, hvor jeg går rundt og tænker, åh, jeg er nok blødt igennem. Faktisk, jeg havde sådan en oplevelse her i sommer, hvor jeg var på en first date med en meget dejlig mand, og jeg var meget insisterende på, at jeg gerne ville have en lys sommerkjole på, selvom jeg lige havde fået menstruation, men jeg tænkte, vi skal bare i biografen, det går nok. Men så sådan cirka midtvejs i filmen, så kan jeg mærke, at jeg bliver sådan våd heromme bagpå. Og jeg tænker, det er bare røvsved. Det er bare røvsved. Jeg er nemlig god til at producere røvsved, så det er bare røvsved. Men hvad nu, hvis det ikke er? Eller altså endnu værre. Hvad nu, hvis det er blod blandet med røvsved? Så vi bare har den største plet. Så jeg er nødt til at finde ud af, om jeg er blevet igennem. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Altså, hvad skal jeg bruge oplysningen til på det her tidspunkt? Jamen, så kan jeg nå at lige at strikke en ny kjole af popcorn og sugerørene. Men reglen er... Reglen er, er man blødt igennem, så vil man vide, man er blødt igennem nu. Ikke? Så hvordan undersøger man så, om man er blødt igennem inde i en mørk biograf? Kvinder herinde, de sidder nu. Åh nej, det er så frygtelig pinligt ting, hvis det var mig. Fordi det var sådan, vi har det med den her menstruation. Åh, akavet, skamfuldt og sådan noget. Og et eller andet sted er det jo mærkeligt, at vi har det sådan. Fordi sådan rent objektivt set, så er menstruation jo fucking sejt. Jamen helt ærligt, det er jo det, der gør, at kvinder er i stand til at lave børn. Det skulle vi sgu da fejre. Jeg siger ikke, vi ligefrem skulle have en pride. Men jo, fuck det, det skulle vi. Store lastbiloptog, og så bare skumkanoner, og så rødt skum. Nå, fordi...
Fordi problemet er jo, at når vi har gjort det til sådan noget skamfuldt, pinagtigt, noget vi ikke taler om, så er det jo, man risikerer at komme hjem til mennesker, der bor i huse med op til flere badeværelser, som ikke lige har overvejet, det kunne være en idé lige at stille sådan en lille skraldspand ude på badeværelset. Ja, ja, det kunne fx være ens farmor, fordi hun har været i overgangsalderen siden krigen. Og der er jeg, der er jeg sådan en, der aldrig lige får tjekket, om der er toiletpapir nok, inden jeg skider. Og ja, jeg har ødelagt en del badeforhæng i mit liv. Så jeg får heller aldrig lige tjekket, om den der skraldespand er der, inden jeg skifter bind. Fordi hvis jeg tjekkede, om den var der, og konstaterede, at det var den ikke, så kunne jeg nok vente. Så ville jeg tænke, ah, den kan nok godt holde en halv time mere, hvis jeg står op, når jeg cykler hjem. Jamen, der tror jeg, der er flere end mig, der har været, ikke? Lige kom til at hvile sig et lyskryds. Og så skal man hente sorte blodklumper ud af navlefnulleret senere, ikke? Og nu er det officielt den klammeste joke, jeg nogensinde har lavet. Men jeg tjekker ikke, om der er sådan en skraldespand. Så jeg ender altid med at stå med det der i hånden. Pakket ind som en lille gave, ikke? I masser af toiletpapir og lille sløjfe på, til- og frakort. Som jeg nu skal ud og forære køkkenskraldespanden. Som i øvrigt tit er fuld, ikke? Så man er nødt til at stå og kamuflere med kartoffelskralder og kaffegrums og sådan noget. Og det er jo nu, det bliver pinligt, ikke? Det er jo nu, det bliver super akavet, fordi nu skal man jo forbi hele familien ind i stuen. Okay. Nu er det jo the walk of shame forbi dem derinde. Ej, ja, det er også ulækkert, det her. Det kan jeg godt se. Det kan jeg da ikke være bekendt sådan at komme ind med en fisse, der var skrald. Nej, hvad er det også for noget? Puh, hat af bad. Er det appelsinjuice, du drikker? Nej, blodappelsin. Nå, det var da meget passende, fordi jeg nu har... Man kan jo ikke eje den her situation, vel? Det kan man jo ikke. Man kan jo ikke bare være ind i stuen sådan her. Så er der pakkelej! Og så er der pause. Menstruation. Så øl. Tis. Flyt. Tis. Højre. Flyt. Højre. Hey. Flot. Hey, flyt. Kom nu. Du er så sur. Menstruation, der bliver til øl. Flytter. Sjov. Hej. Har I haft en god pause? Det var godt. Har I alle sammen fået tisset af? Nej. Er det kritisk? Jamen, vi kan ikke have, der nogen, der sidder og tisser igennem. Det kan vi ikke. Vi kan godt vente. Vi har masser af tid. Vi har hele aften, altså. Jamen, jeg står bare her og ser yndig ud, mens du skal ikke tænke på det. Jamen, det er jeg nemlig god til. Yeah. Ja. Jamen, jeg har slået håret ud. Også det hernede, det kan I bare ikke se. Det var flætninger før, det var så ubehageligt. Jamen, det er fordi, dengang jeg startede med at optræde, så sagde alle mine mandlige kollegaer altid til mig, du skulle da tage optræde med løst hår, Sanne. Du vil bare være så meget mere feminin, hvis du optrådte med løst hår. Nå, så skulle du da tage optræde med løst klunker. Du vil bare være så meget mere maskulin, hvis man lige kunne se dem. Bare klip to huller i bukserne og smut dem ud som par mandler. Jamen, hvis nogen har brug for at se på løst hår, før de tror på, at jeg er en kvinde, så har jeg brug for at se på klunker. Det har jeg. Ja, det har jeg. To styk på bordet. Ikke flere, ikke færre. Beklager Geo. Og jeg må godt lave lidt sjov med, at Geo har fået fjernet den ene testikel på grund af testikelkræft. Han har selv lavet et helt show om det. Et show, hvor han i øvrigt starter med at sige, at han håber, at folk vil grine af hans jokes, fordi de er sjove, og ikke på grund af medlidenhed, ligesom når de griner af kvindelige komikere. Jamen, hvis han må sparke mig i fisten, så må jeg også sparke ham i bollen. Jamen, nu var jeg sådan, er blevet sådan... rigtig kvinde, så tænkte jeg, at jeg ville snakke lidt om, hvordan man så bliver behandlet som kvinde. Ja.
Min kollega Christian Fuglendorf har for eksempel på et tidspunkt udtalt, der findes ingen sjove kvinder i Danmark, bortset fra Linda P., men hun er lesbisk, så det tæller ikke. Det er en meget pudsig måde at gøre tingene op på, synes jeg egentlig. Der findes ingen intelligente jøder i Danmark, bortset fra Martin Krasnik, men han har samme hårfarve som mig, så det tæller ikke. Jeg er engang blevet præsenteret af min kollega Nikolaj Stockholm med ordene: nu skal vi have en kvinde på scenen. Ja, hvad giver I mig? En kælling? Hvad bliver det næste? En næger? Næger og kællinger? Det er det rene cirkus. Sand Søndergaard. Har I set Nikolaj Stockholm? Manden, han er blege, en albino, har minus 70 på hvert øje. Måske skal man ikke lige kaste med sten, når man selv er sprækstylemeister i et freakshow. Jeg er også engang blevet præsenteret af min kollega Thomas Warberg med ordene: nu skal vi have en mand på scenen, der både har patter og fisse. Sande Søndergaard. Har I set Thomas Warberg? Ja, han er jo en mand, der godt nok selv har patter, men aldrig kommer i nærheden af at få fisse. Dengang jeg havde lavet stand-up i et års tid, var der også en af mine mandlige kollegaer, der kom op til mig og sagde: du skal sgu da ikke regne med, at du kommer nogen vegne med det der kvindekomedy, du render og laver. Ja. Jeg vil så ikke fortælle jer, hvad han hedder, fordi I ved alligevel ikke, hvem han er. Det ved jeg ikke, om jeg er den eneste kvinde herinde, der har prøvet. Det der med, at man bliver betragtet som mindre kompetent til sit arbejde, bare fordi man er en kvinde. Så kan man sgu godt blive lidt hævngærig. Altså, det er ikke fordi, jeg siger, at jeg har tænkt mig at hæve mig på hele mandekønnet. Det kan jeg slet ikke nå. Jeg tænker, at jeg kunne nøjes med at hæve mig på en enkelt repræsentant fra mandekønnet. Og så blive kærester med ham. Lave nogle børn med ham. Og så bare sørge for, at han kommer til at føle sig inkompetent i alt, der har med de børn at gøre. Nej, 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 nej. Hvad er det dog, du har givet den baby på? Ja, det kan da godt være, det er nogenlunde tilpasset efter årstiderne, armene ude i de rigtige ærmer. Men det er jo to komplementære farver oven i hinanden, ikke? Og da ingenlunde, kom nu herover med den baby. Baby over til mor. Over til mor. Det var godt. Så, lille skat. Nu skal mor nok gå ud og give dig noget pænt tøj på, når din far ikke elsker dig nok til at gøre det ordentligt. Jamen det var fordi, dengang jeg var yngre, der var jeg lidt naiv på mange måder. Jeg var naiv på den måde, at jeg drømte om at få et ligeværdigt forhold til en mand. Altså sådan et forhold, hvor jeg synes han var sej, og han synes jeg var lige så sej. Og sammen gjorde vi hinanden sejre, og så knippede vi resten af tiden. Men så er jeg så blevet voksen og ældre, og har ligesom i mellemtiden mødt mænd. Og ja. Apropos, du er jo en mand. Konen nikker. Det er godt lige at få bekræftet det. Vil du ikke lige gøre mig en tjeneste og hjælpe mig med noget her? Det er ikke farligt, du skal bare lige løfte den her ud. Det er fordi, det ved jeg ikke, om du er klar over, men man kan ikke gå så meget i sådan nogen her, så... Så det er der, vi skal bruge minderne. Yes. Hvis du bare lige stiller den der ved siden af spejlet, så vil det være altid. Ja. Ja, ved siden af, ven. Ved siden af. Sådan, må, jeg skal stadigvæk kunne se mig selv i spejlet. Det kan jeg ikke for den tynde stang. Så tak. Ja. Skal vi lige give en hånd til manden? Ja. Ja. Ja, vi skal huske at klappe af manden. Det skal vi, det skal vi, det skal vi. Ja. Ja. Hvor kom jeg fra nu? Nå ja, jeg vil gerne have et ligeværdigt forhold til mænd. Jamen, det vil jeg. Så nu tager jeg lige den der penis og trap væk fra ansigtet. Jamen, det er ubehageligt. Man ved aldrig, hvornår sådan en størrelse går af. Jeg vil gerne have ligeværdigt forhold, da jeg var yngre, og det vil jeg sådan set stadigvæk gerne. Jeg vil gerne have ligeværdigt forhold til mænd. Problemet er bare, at det er enormt svært at få et ligeværdigt forhold i et ikke ligeværdigt samfund. Og historisk set, så har mænd jo bare altid været mere værd end kvinder. Det har vi desværre ikke helt fået gjort op med endnu, og det betyder bare rigtig meget for, hvordan mænd og kvinder opfatter sig selv og hinanden. Og nu kan jeg jo ikke stå heroppe og snakke om mænds selvopfattelse, fordi jeg er åbenlyst ikke en mand. Så jeg flytter lige banen.
Jeg går til sådan noget meget avanceret sportsdans. Det er løgn. Jeg har været til Zumba én gang. Og det var faktisk også min venindes idé. Hun kom hjem til mig en dag sådan her. Sanne, du og jeg, vi skal prøve noget nyt. Og ja, hun sagde det i det der mistænkelige tonefald. Ligesom når ens bolle vendte en flaske mandenolie frem. Ja, man ved bare, det ender med et blødende anus. Jeg fucking hader Zumba. Så står jeg så nede på det her Zumba-hold og kommer til at stå og danse ved siden af den her sindssyge smukke sorte kvinde. Og jeg tager mig selv i at stå og kigge på hende og kigge på mig selv og kigge på hendes arm og kigge på min arm og bare tænke, ej, gid det var mig, der havde sådan en smuk chokoladebrun hud. Ej, det gad jeg virkelig, det gad jeg da ikke. Jamen, det gad jeg da ikke, hallo, jeg er hvid, så bliver det sgu da ikke meget bedre end det. Ja, så kan jeg godt se, at der er nogle fisser, der ryger helt op i halsen deroppe nu. Nej. Shh, står hun nu og blærer sig med det? Også det lille, rige, hvide, tynde svin. Jamen, det bliver vi da nødt til lige at italesætte rimelig højt, det her. Det er et sindssygt stort privilegium i den her verden at være hvid. Det er stort set det bedste, man overhovedet kan være. Ej, det bedste, det er at have en tismand. Men næst efter det. Og det betyder bare, ja, altså, da man skal jo ikke ønske sig noget, der er dårligere. Altså, jeg er ret godt stillet, faktisk, når det kommer til privilegier. Så man ønsker sig jo aldrig noget, der er dårligere. Hvis jeg skulle ønske mig noget, skulle jeg ønske mig en tismand. Og jeg ønsker mig også en tismand hele tiden. Men her tænker jeg... Ja, der var der flere, der var med på. Men her tænker jeg en, der sådan fysisk sad på en selv hele tiden. Det lyder egentlig også ret rart. Men lige meget... Jeg skulle ønske mig at være en mand, hvis jeg skulle ønske mig at være bedre stillet. For ellers så er jeg sgu ret godt stillet. Ikke? Jeg er hvid, jeg er tynd, jeg er veluddannet, jeg bor her i Vesten, jeg er heteroseksuel, og jeg har ikke nogen handicap med mindre fregnertæller. Det tror jeg egentlig ikke, de gør. Det er sgu da rimeligt. Jeg mangler bare den der tismand, som så også er en ret stor mangel. Altså, jamen, så er det lidt som at sidde med skrabe julekalenderen den 24. sådan her. Kom så, tissemand. Nej, fuck juletræ. Så er det en nitte. Jamen, så vil det ikke gå til en skid, jo. Jamen, som vi siger over i Jylland, uden en pæk, så går den ikke. Det siger vi ikke. Det er noget, jeg siger. Men det er jo sådan, at den der historiske idé om, at mænd har været mere værd end kvinder, det kalder vi jo sexisme, ikke? Ligesom at den historiske idé om, at hvide mennesker har været mere værd end alle andre, det kalder vi racisme. Så nu tænker jeg, at jeg kunne snakke lidt om racisme, fordi så kan I selv ligesom drage parallellen til sexisme. Eller I kan lade være. Jamen for helvede, det er comedy show, det er lørdag aften. Altså, vi ved jo alle sammen godt, at jokes har præcis nul indflydelse på den kulturelle reproduktion af idéer ude i samfundet. Så lad os da grine lidt mere af de tykke mennesker. Når det kommer til racister, så findes der jo to slags racister. Der findes den første slags, det er dem, der er rimelig ærlige omkring projektet. Det er typisk dem, der har haft meget travlt med at forsvare ham der, Dan Park, fra Sverige. Ja, han vil jo meget gerne have lov at fremstille og udstille sådan nogle malerier af sorte mennesker, der bliver tortureret og myrdet. Det synes den her første slags racister, det skal han have lov til. Det er fordi, de har selv noget tilsvarende hængende hjemme i stuen, og vil meget gerne have lov at kalde det kunst. Så er der den anden type racister. Det er alle os andre. Det er alle os, der mener, at vi ikke er racister. Vi kan faktisk godt nogle gange være de værste, ikke? For det er alle os, der synes, at det er lidt synd for de brune mennesker. Jamen, det blev meget tydeligt nede på det her Zumba-hold, fordi det viste sig, at hende her, den sorte kvinde, hun var sindssyg dårlig til at danse. Jamen, det var frygteligt. Det har simpelthen aldrig nogensinde i mit liv set nogen være så dårlig til at bevæge lemmer i takt til musik. Altså, det var, jamen, det var som at se en gif med Søren Pind. Det var sådan noget... Så blev der godt nok mærkelig stemning inden den her gymnastiksal, ikke? 40 veluddannede hvide kvinder i 30'erne, bare helt kajtet. Nej, vi kan da ikke danse bedre næren. Nej, vi kan da ikke også tage rytme fra nærene. Nu har vi jo taget alt det andet. Nej, det går da. Nu gør vi os dårligere. Ja, for så får næren også succesoplevelse med hvide mennesker i dag. Ja. Er det ikke rart at være ovenpå for en gang skyld, lille sorte sambuine? Ja. Dans for satan, nære dans! Ja, det var tøvende. Det er godt mærke. Der var mange, der var sådan fiserne helt op i halsen. Jeg var sådan, nej, nu sagde hun N-ordet dernede.
Nu bliver jeg associeret. Jeg har tjekket ind på Facebook. Nu bliver jeg associeret med det her kvindemenneske, der siger N-ord. Jeg kunne for helvede lige så godt have friend requested, Annette. Hej, det her, det er socialt selvmord. Hvorfor skal... Alle de her blonde danske kvinder siger nære. Det hedder ikke nære. Ingen siger nære. Shhh. Det hedder ikke nære mere. Det hedder jo heller ikke næreboller længere, vel? Nej, nu hedder det flødeboller. Det er også rigtigt, men det er altså ikke på grund af ordet nære. Det er fordi, det er fucking upassende at opkalde slik efter andre etniske grupper. Vi har jo ikke bare ændret deres navn til sorte menneskers boller. Jeg får lige 4 kajkager og 2 afrotestikler. Sådan taler vi jo ikke. Hør nu lige her en gang. Ordet nære er faktisk ikke problemet. Racisme er problemet. Vi kan godt fjerne ordet nære, men hvis vi ikke fjerner racisme, så ryger racisme jo bare med over i alle andre ord, vi bruger i stedet for nære. Fordi det er jo det, der er pointen med at have den her overlegne position, vi har som vide, at alt, hvad vi siger til andre mennesker, kan potentielt være nedsættende. Mørklægningsgardin. Sovsekulør. Jamen, der sidder et sovsekulør deroppe. Har I set sovsekuløren? Har I, der er en sovsekulør ind til mit show? Okay, nu bliver det for meget. Men, når man kan ikke, det er jo lige præcis det, der er pointet. Det er også derfor, der ikke findes omvendt racisme. Der er jo ikke noget, man kan sige til os hvide mennesker, der rammer lige så hårdt. Fordi man kan ikke ligesom sparke op. Der er jo ikke... Kaldte du mig blegfjæs, sorte mand? Au, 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 det skær. Det gør så ondt. Au, au, gå ud og pluk min bomuld. Man kan ikke... Men vi er lige nødt til at forholde på, at det altså ikke er racisme at sige, at andre mennesker ser anderledes ud. Fordi der er blevet sådan en lidt fissen op i halsen, politisk korrekthed, sådan, vi er alle sammen mænd til hinanden. Okay. Det er jo altså for helvede ikke racisme at sige, at en sort kvinde er sort. Fordi hun ser bare sådan ud. Det har evolutionen gjort. Evolutionen gjorde, at hendes hud skulle være bedre i stand til at kunne takle en masse sol. Ligesom at jeg ser sådan her ud, fordi evolutionen har gjort, at vi havde nogen at skræmme løse ulvemæk med. Jamen, det er da ikke helt tilfældigt, at efter jeg flyttede fra Midtjylland, så er ulvene vendt tilbage derovre. Hvis vi skal have gjort op med racisme, så skal vi have gjort op med den her hykleriske idé om, at det hvide mennesker står for, skal have lov til at være mere værd. Fordi det er jo det, der er meget tydeligt i det, den første gruppe racister, de ligesom udtrykker. Jeg kender for eksempel den her ældre kvinde, som er meget racistisk. Lad os lige for nemhedens skyld kalde hende farmor. Og... Jamen, det er faktisk næsten på en måde en lille smule nuttet, den måde, hendes dobbeltmoralske udtalelser om andre etniske grupper ligesom luber ind imod hende selv i virkeligheden. Altså, det er sådan noget, jeg kan godt sige dig, Sanne, de der muslimer, de er så kvindeundertrykkende. Så kvindeundertrykkende er de. De tvinger deres kvinder til at gå rundt iført slør og tørklæder og bordu, og hvad har vi? Ja, ja. Ja, det er det der, du skal have på ud. Jamen, så er du selv ude, om der er mænd, der rager på dig. Det kan jeg godt sige. Hvor kommer jeg fra? Muslimer er kvindeundertrykkende. Og så kommer de her og tager vores land. Ej, ved du hvad, det gør de altså ikke, far og mor. De bor 6 mennesker på 42 kvadratmeter. Det er ikke... Du bor til gengæld helt alene på 80 hektar, kun omgivet af katte og slummertæpper. Giv os Danmark tilbage, ved du. Det kan jeg godt sige dig, Sanne. Jeg har læst i BT, og så ved man, at det passer. At i år 2050, så er vi alle sammen blevet muslimer her i Danmark. Men nok ikke dig, farmor. Jamen, hvad er det værste, der kan ske for hende? Vi graver hende op igen og vender hende mod Mekka. Og det der er med min farmor, ikke? Hun bor langt ude på landet over i Midtjylland. Jeg er ikke engang sikker på, at hun nogensinde har set indvandrere i virkeligheden. Og okay, måske har hun set en enkelt inde i gang, en enkelt inde i byen en gang, eller sådan noget. Men så igen, hendes syn er ikke særlig godt. Det er sikkert engang. Jamen, det har sikkert ikke været en indvandrer, hun har set. Det har sikkert bare været et træ. Kommer her med deres grønne hår og deres barkede hud.
Jeg synes bare, det er vildt i betragtning af, hvad vi kræver af folk, der kommer her til landet og med hele deres liv og sjæl gerne vil have lov til at blive nydanskere. De skal bestå alverdens tests for at bevise, de er kvalificeret nok til det. Men vi har ingen krav til gamle danskere. Vi har ingen test, man skal bestå, hvis man bare har gjort det til en vane at være dansker. Det synes jeg altså, vi skal have. Sådan nogle simple spørgsmål, de her gamle mennesker, de lige kan få stillet sådan noget. Ja, nej, koster et franskbrød stadig 7 øre? Var sneen virkelig så høj, da du var barn? Hvis du kommer kørende i din bil, og du skal ned på motorvejen, skal du så af køre den rampe, alle andre kommer op af? Eller B, den anden. Og hvis gamle mennesker ikke kan svare rigtigt på de her ting, så aktiv dødshjælp. Jamen, nu siger jeg det. Jo! Nej, jeg siger ikke, at vi skal til at slå gamle mennesker ihjel. Det vil da være uha, gris. Men jeg tænker, at vi kunne lave sådan en eller anden form for eksportering. Sende dem til Rusland og Uganda, og så bare skrive i deres dokumenter, at de er homoseksuelle. Så kan du prøve, hvordan det er at være forfulgt, farmor. Nå, fordi det er jo lige præcis sådan, det er at have et privilegium. For de fleste mennesker, ikke? De fleste mennesker, de kan ikke se, at når de selv har et privilegium, at så kan verden opleves markant anderledes for mennesker, der ikke har det samme privilegium. Og det er så nu, jeg synes, vi det lige er oplagt at vende tilbage til mænd og kvinder. Fordi historisk set, igen, mænd har haft flere privilegier end kvinder har. Det har de færreste mænd stadig erkendt, og det betyder bare, at mange mænd stadig den dag i dag har et rimelig fucked up forhold til ligestilling. Et godt eksempel på det, synes jeg, er den 14. marts. Ved du, hvad det er for en dag? Der bliver sagt... Kvindernes internationale kampdag. Nej, det er den 8. marts. Ja. Det her 14. marts er mere sådan anti-kvindernes internationale kampdag. Nogen bud? Bøf og blowjob. Bøf kommer bare sådan, der er helt sur. Bøf og blowjob dag. Det fejrer vi ikke hjemme hos os. Og så sidder der en masse kvinder også bare sådan helt, hvad er det? Og det er dejligt, der også er lesbisk herinde. Men bøf og blowjob dag er sådan et koncept den 14. marts. Det vil sige, at det vi har er altså den 14. februar, valentinsdag, som er sådan en dag, hvor kærestepar fejrer hinanden. Så er der en masse mænd, der sidder og tænkt, som om jeg skal have lidt mere. Som om det ligesom er rigeligt for hende, at hun får adgang til. Det skal jeg da kompenseres for i form af rødt kød og mundsex. Ja, så er der så nogle amerikanske feminister, der har siddet og kigget på det der og tænkt, det er da ikke fair. Så har de så fundet på, at den 14. april skal være Cake and Cunnilingus Day. Og ja, kage og fiseslik dag, som jo er et glimrende koncept, for man kan bruge flødeskum begge steder, ikke? Men mindre man er laktoseintolerant, så kan det godt blive noget gris. Ja, det er aldrig rart, når folk kaster op ind i ens fisse. Det er det ikke, nej. Så squirter man, så er der bræk i gardinet. Nu tror jeg, det er den klammeste joke, jeg nogensinde har lavet. Men vi ved jo bare, at hvis Cake and Cunnilingus Day nogensinde går hen og bliver en ting, så kommer der til at være mænd, der sidder sådan her. Som om jeg skal have lidt mere. Og så ender vi med 14. maj, regnbueis og røvslæg dag. Det stopper aldrig. Problemet med mange mænds forhold til ligestilling er jo, at de mener, at tingene er sådan set fair fordelt mellem kønnene, som det er. Et godt eksempel på det faktisk var, jeg så på et tidspunkt en amerikansk komiker stå og snakke om det her med, hvis kvinder skal have ligeløn, og det kan de da godt få, det kan vi da godt sige, de skal have, men hvis kvinder de skal have det samme i løn som mænd, så skal det være slut med kvinder og børn først, når færgen synker. Hvor tit sker det? Jamen, der var nogen, der lige havde glemt at informere mig om, at min 18% mindre i løn over en livstid, det er sådan en form for forsikring mod en hypotetisk drukne død. Det er jo en myte, ved I det? Det er totalt en myte, det der med kvinder og børn først. Det har aldrig nogensinde fundet sted. Det var der nogle danske forskere, der satte sig for at undersøge for nogle år siden. De satte sig simpelthen for at finde ud af, hvem drukner der flest af ved skibsforlist. Og de valgte den her enormt avancerede forskningsmetode, hvor de gjorde det, at de lige talte efter. Ja. Ja, det er så resultatet af flere kvinder i forskningsverdenen, det her. Og
viser sig desværre ikke overraskende, at dem, der drukner flest af ved skibsforlis, er børn. Så på anden pladsen kommer kvinder, på tredje pladsen mænd, og dem, der drukner færrest af ved skibsforlis, skibets personale. Så de første til at forlade den synkende skude er altså rotter og kaptajner, skarpt forfulgte mænd. Men når man så begynder at påpege det her overfor mænd, at der altså er alvorlige huller i den der såkaldte lige fordeling mellem kønnene, så bakker mange mænd helt sådan, okay, men nu skal vi jo lige passe på, at det ikke ender i sådan noget millimeter demokrati. Vel, vi skal ikke ud i sådan noget millimeter demokrati. Det vil være noget værre noget, hvis det bliver sådan noget millimeter demokrati. Jeg tror, at mange mænd bare er helt vildt bange for tanken om at være nødt til at regne i millimeter. Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg har oplevet nogen kvinde være så millimeterdemokratisk, som en mand kan være det. Det er kun en mand, der kan finde på at sige sådan noget som, okay, barsel, lad os tage den, så tager vi den. Men hvis hun forventer, at jeg går halvdelen af gangene, når babyen græder om natten, så skal hun gå halvdelen af gangene, når den indbrudstyv nede i kælderen. Og hvor tit sker det så? Jamen, hvis det er så stort et problem, så synes jeg, at det lige må starte med at flytte fra Albertslund eller sådan noget. Eller kombinere problemerne, stille en flaske frem, som tyven kan varme til ungen, eller et eller andet. Men det er jo fordi, i de her mænds hoved, så er det jo sådan, at hvis vi skal have de samme rettigheder, så skal vi også have de samme forpligtelser. Men vi var jo ikke ens til at starte med. Altså selvfølgelig skal mænd da gå, når der er uhyggelige lyde nede i kælderen. De har som udgangspunkt størst muskelmasse. Kvinder har livmødre, og vi lægger i vejr i 36 timer. Det var sådan set biologisk fair fordelt. Når man barsel og ligeløn, det kommer først bagefter. Ellers så kan vi jo lige så godt vente den om og sige, at så trækker vi mænd 18% i løn, indtil de har lært at skyde en unge ud af fissen. Men det værste argument imod ligestilling, det er ikke mænd, der bruger det. Det er kvinder. Det er sådan et, jeg hører kvinder sige rigtig tit. Nej, nu skal vi også lige passe på med alt det her ligestilling, ikke? Ej, vi skal endelig passe på med ligestilling. Vi skal lige passe på, at forskellene mellem kønnene ikke forsvinder. Jamen, det er lige vigtigt, at vi bevarer forskellene mellem kønnene, mellem mænd og kvinder, fordi vi må ikke gå hen og blive for ens med alt det der ligestilling. Fordi hvis vi bliver for ens, så forsvinder den seksuelle spænding. Det er synd for de homoseksuelle. De er jo helt ens, jo. Prøv lige at tænke på alle de år, hvor homoseksuelle er blevet lagt for had, myrdet, tortureret, forfulgt i al den tid, at de er blevet ved med at knippe. På trods af, at der ingen seksuel spænding er mellem dem. Åh, så gør de det bare for at provokere os andre. Hvad er der galt med de her mennesker? Tror de seriøst, at homoseksuelle står over for hinanden sådan her? Ja, jo, sådan en har jeg selv, men hvad kan du ellers? Ja, det var som en heteroseksuel komiker, der lavede en ikke-homofobisk jokes om homoseksuelle. Det kan godt lade sig gøre, Christian Fuglendorf. Ja. Til med sjov, selvom jeg jo kun er en kvinde. Nå, men der ved jeg ikke lige, om I kan mærke, at den der Fuglendorf-kommentar med, at der ikke findes sjove kvinder i Danmark, bortset fra Linda P., men hun er lesbisk, så det tæller ikke den her. Den er sat sig lige herinde, der, hvor det går en lille smule nalle. Så den vil jeg godt lige bruge resten af andet sæt på. Nej, men der er et eller andet, som er meget sigende ved den måde, Fuglendorf, han lige sådan hiver de lesbiske. Det, fordi det har jeg bemærket, at der er mange heteroseksuelle mænd, der gør. De sådan lige tager de lesbiske. Ja, de er på vores hold. Dem får vi. I kan få Jim Lyngvild. Ikke? Altså, som jeg ikke synes er noget fair bytte nogensinde. Og det siger måske i virkeligheden rigtig meget om det syn, der sådan er på status mellem køn og seksualitet ude i vores samfund. Ikke? Fordi hvis man beder de heteroseksuelle mænd om at liste statusen op imellem de her, så vil de jo sige, at øverst op, så ligger heteroseksuelle mænd. Så kommer lesbiske. Så kommer heteroseksuelle kvinder. Og nederst kommer bøsserne. Ikke? Men hvis man så spurgte bøsserne, så ville de jo så nok sige, at bøsserne lå i øverst. Og så de heteroseksuelle mænd. Og så lesbiske. Og så helt andet, heteroseksuelle kvinder. Ja. Hvis man så spørger de heteroseksuelle kvinder, så vil de så sige, at øverst ligger heteroseksuelle mænd. Og nogle gange kvinder, det kommer lidt an på, hvilken stilling man foretrækker. Det er nogle gange rart at være nederst, for så er det ham, der arbejder hårdest. De lægger slås her om førstepladsen, og så kommer bøssevennen og Linda P.
Og hvis man så spørger de lesbiske, så vil de selvfølgelig sige, at de lesbiske ligger øverst. Og så er de heteroseksuelle kvinder, bøsser, katte, og så er der ikke flere. Så vil jeg også lige fordi jeg er mig, lige tage feministernes. Den ser sådan her ud. Kvinder, mænd, alle andre køn. Ja. Ja, den er ikke sjov, men den er fin. Ja. Ja. Jamen så skal vi da selvfølgelig også lige høre antifeministerne. De skal da også lige have lidt at skulle have sagt. I kan kende antifeminister på. Det er dem, der siger, hvorfor skal kvinder have en kampdag, når de har vundet? De vil mene, at kvinder ligger herop. Helt herop. Kvindetegnsagtigt, helt herop. Og mænd ligger helt herned. Helt alene. Helt overladt til sig selv. Jamen, det er synd. Der er køligt nede i mors kælder. Altså, der er ensom. Der er ikke noget at gøre. Det er også derfor, der er ikke homoseksuelle på den her. Der er slet ikke plads til andet end hvide heteroseksuelle mænds problemer. Der er også mange. Der er mange. Jamen, de får slet ikke taletid nok i medierne til at komme rundt om alle de problemer, de hvide heteroseksuelle mænd har. Jeg burde bruge mere taletid til dem, men jeg går lige videre med noget andet. Fordi der er et eller andet interessant i den der måde, hvordan det giver mere status at tænde på kvinder, end det giver at tænde på mænd. Ik? Altså, hvordan bøsser og kvinder ligesom bliver gjort til jeg synes bare, det er mærkeligt. Altså, undskyld mig, men hvor dårligt selvværd må mandekønnet lige have, at de ser ned på os, da vi knipper dem? Ej, er du sådan en, der vil røre ved en mandepik? Fuck, du klam, mand. Altså, får man jo mandelus, hvis man... mandepikke, det er så ulækkert. Mandepikke, for jeg rører ved min egen hele tiden, men det er noget andet, det er noget andet. Var der mandepikke herovre? Det er som om, der er mandepikke over det hele. Jeg var omgivet. Der var en mandepikke, der rørte mig. Nej, det var man gren. Men det er jo også på grund af den der idé om, at man bliver gjort lidt klam, hvis man rører ved mandepikke, at ja, nu siger jeg mandepikke, fordi der findes andre udgaver. Det gør der. Der findes plastik. Jeg har mange af dem. Men på grund af det her med, at man bliver klam ved at røre ved mandepikke, så har mange... Jeg er nødt til at indskyde. Jeg håber, det er underforstået, at når jeg siger mænd, som, jeg mener altså ikke alle mænd, jeg siger nogen mænd og sådan, ikke også? Jamen, det er bare fordi, at nogen mænd har det med at høre nogen mænd som... Var det mig, hun sagde det om? Nej, det var det ikke. Not all men. Rolig nu. Jeg siger det bare lige. Det er ikke alle mænd, når jeg siger nogen mænd. Det er ikke jer herinde. Det er bare alle de andre. Så, men der er simpelthen nogen mænd, der jo har opfundet det der luder-madonna-kompleks. Som jo går ud på, at de her mænd, de deler kvinder ind i kvinder, man vil knippe med, og kvinder, man vil giftes med. Og virkelig have kedelig brydeløbsnat med. Og som alt andet muligt, andet lort, kvinder stadigvæk skal trække rundt på, så stammer det her jo helt tilbage fra Bibelens tid. Fordi i Bibelen, der er der jo to kvinder. Der er Maria Magdalena og Jomfru Maria. Og ja, de hedder begge to Maria, for man gad ikke finde på andre navn. Jamen, de er alligevel bare rekvisitter i mændenes historie. Maria Magdalena, hun er så ufornuftig, at hun kommer til at have sex. Så derfor bliver hun jo så stemplet som skøge og efterfølgende bollet fuldstændig ud af Bibelen, ikke? Hvorimod, Jomfru Maria, hun er jo jomfru. Hun er ren og dydig. Hun er faktisk så ren, at hun først får taget sin mødom af sin søn indefra. Jamen, så bliver det simpelthen ikke finere, end hvis man som kvinde lige kan præstere sådan førstefødt med en jomfru hende i panden. Tada! Og jeg har i årenes løb hørt rigtig mange mænd udlægge den der historie på den her måde. Hun var sgu da bare over og knip med naboen, ikke? Og så sagde hun, det var Helligånden, der gjorde det. For sådan er kvinder jo utro og løgnagtige. Ingen er rene nok. Men det holder jo ikke. Prøv lige at tænke jer om, det her det er Mellemøsten for 2.000 år siden. Der var der no way, at en kvinde var sluppet afsted med utroskab. Det var simpelthen, altså de stener for fuck's sake, der stadigvæk utros kvinder i Mellemøsten i dag, mand. Den eneste måde, den der røverhistorie om Helligånden kan være blevet sat i gang på, det er, hvis der er en mand, der har startet den. Jamen, der er nødt til at have været mandlig autoritet, bag det, det må have været Josef. Det er Josef, der er kommet ud en eller anden dag. Min kone er blevet befrugtet af Helligånden. Det var da et mærkeligt navn til din pik.
Nej, jeg mener, hun er blevet frugtet af Helligånden. Det er en mærkelig... Hvad, er det den der blå en, der kommer, når man gnider på lampen, eller hvad? Nej, din idiot, det er Disney's. Helligånden, jamen jeg forstår simpelthen ikke, hvad det er. Min kone er blevet bollet tyk af en due. Nu giver det mening. Så kan man jo ikke lade være med at tænke, hvorfor skulle han finde på det? Jeg mener, de fleste mænd vil da typisk gerne være fædre, i hvert fald inden for ægteskab og sådan noget, så hvorfor finder han på her det her? Det eneste, jeg kan komme frem til, er, han er simpelthen nødt til at have en eller anden grund til at skulle overbevise Maria om, hvorfor hun er blevet gravid. Fordi hun ikke kendte noget til det. Ja, det er ret tydeligt, hvad der er foregået, er det ikke? Josef drug-rapede Maria. Ja, jeg tror, vi skal til at skrive den der bog om. Men det er noget skønt med den der måde, hvordan heteroseksuelle mænd lige får gjort de lesbiske lige sig selv. Jeg hører rigtig tit heteroseksuelle mænd sige sådan noget med, ah, men nu er der jo faktisk en tendens til, at lesbiske excellerer inden for sådan nogle traditionelle mandeområder som stand-up comedy og sport og den slags. Så det er jo fordi, at lesbiske har ligesom mere mandligt kønshormon i sig. Præcis. Det var ikke noget videnskabeligt belæg. Prøv at høre. Lesbiske har ikke mere mandlig kønshormon. Anja Andersen har ikke mere mandlig kønshormon i sig, end jeg har, for jeg sluger. Og er stadig single. Hallo. Men det kan da godt være. Det kan da godt være, at de har ret. Det kan da godt være, at der er en tendens til, at lesbiske er bedre til nogle ting, end heteroseksuelle kvinder er. Men så er det altså ikke på grund af hormoner. Så er det, fordi de har tid. Hvis jeg var lesbisk, så tror jeg ikke, jeg nogensinde havde brugt tid på at lære at gå i de her åndssvage sko. Hvis jeg var lesbisk, så havde jeg helt sikkert aldrig nogensinde brugt tid på at overveje, om det kunne være et problem, hvis jeg er sjovere, eller klogere, eller dygtigere, eller hurtigere, eller bedre, end en mand er. Men en rigtig kvinde, ej... Hun lader altid manden vinde. Så nu tager jeg lige dem her af. Åh, det er godt. Åh, det er bare det bedste. Åh, det er ikke det bedste. Det er godt, men det er jo ikke i orden. Det er jo ligesom at stikke en stegegaffel ind i sin egen arm, og så tage det ud. Nu er det rart! Fucking idiot, når man har pint sig selv på den måde. Det er jo... Jeg kommer lige til at afsløre, at jeg har lidt for meget fritid nu. Men jeg har simpelthen sat mig ned og lavet en top 3 over de bedste kropslige følelser i verden. Ja. Og fordi jeg kunne. Og på en første plads over bedste kropslige følelser, der har jeg en orgasme. Er der nogen, der sådan vil anfægte den? Nej, den er vi sådan rimelig enige om, ikke? Ingen over, ingen ved siden af. Men minder man ikke har haft en sådan... Jeg vil bare ønske, at jeg havde prøvet det. Onani, det kan vi lide. Som vi siger over i Jylland, det siger vi stadigvæk ikke. Det er stadigvæk mig, der siger det. Men så på en anden plads over bedste kropslige følelser, der har jeg følelsen af at sænke sin krop ned i et varmt karbad. Og så har jeg på tredje pladsen acceleration. Vroom! Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den her liste til. Men jeg tænker lidt, jeg er i gang med at udvikle den ultimative rutsjebane. Orgasmonauten. Det bliver noget med at blive skudt afsted, iført en klitoris vibrator, og så bare smadre ind i en jacuzzi. Jeg forestiller mig, at det bliver... Og det her drenge, det er i øvrigt grunden til, at man ikke optræder med løst hår. Nå, hvor kom vi fra? Vi skulle snakke om noget krig. Krig, ja. Vi er i krig igen jo. Nej, det var ikke det, vi skulle snakke om. Vi skulle snakke om noget, medierne faktisk interesserer sig for. Nå ja, mænd får ikke sex nok. Og men det skal de jo have.
Det mener de jo, de skal have, for nu har de jo gjort det. De skulle gøre, ikke? De er draget ud og slåsset mod drager og erobret verden, eller fået sig en mellemlederstilling i Coop. Så skal de da have noget fisse i belønning, som vi kvinder så bare nærligt ikke deler nok ud af. Hvis vi deler for meget ud af den, så bliver vi så godt nok lige stemplet som luder, så der er lige det. Men det ændrer jo ikke på det forhold, at kvinder har den seksuelle kapital. Kvinder bestemmer, hvornår der skal dyrkes sex. Derfor bestemmer kvinder alting. Jamen sådan er det. At have en fisse, det er mere magtfuld, end at for eksempel have en post i Folketingets finansudvalg. Ja, men det er nok også forklaring på, at der kun sidder mænd i det mest magtfulde organ i dansk politik. Men hvem er der også interesseret i sølle politisk økonomisk magt, når man har fejabe magten? Wabadabba, wabadabba. Og for helvede, jeg har prøvet en måned nu at komponere en rigtig temasang til fjerbe magten. Og hver gang, så kommer der bare sådan en eller anden fucking western cowboy-agtig ting ud. Jeg kan ikke noget med musik. Altså, det, så længe den ikke spiller det der. Så synes jeg. Men I skal forestille jer, at fjerbe magten, den har sådan en lidt sådan, ligesom sådan Valkyriens rit, eller sådan virkelig sådan en dødstjerne-agtig. Darth Vader, der taler ud af fisen-agtig. Det skal være sådan meget. Nå, fordi når fjerbemagten, den er jo så stor og omsorgsluttende magt, det er jo det, der er grunden til, at mange mænd ikke gider snakke ligestilling. Mange mænd har jo den der, kvinder, de skal slup, som er en blanding af stop og slut. Slup. Jeg laver selv mine ord, så fordørende er jeg nu. Hold op med at grine mig. Skal jeg snakke om fjerbemagten, det er faktisk meget alvorligt. Kvinder, de skal stoppe med at klynke over det der ligestilling noget nu. Det skal være slut, fordi i virkeligheden er det i virkeligheden meget nemmere at være kvinde. Fordi kvinder, de altid kan få sex. Ja, hvis man ikke har nogen standarder overhovedet. Men ved I hvad? Det gælder fandme også for mænd. Hvis mænd ikke kan få sex, så er det fordi, de skal få deres standarder lidt længere ned. Prøv at høre, så er det et smut ned i Nyhavn klokken 4 i morgen tidlig, ind på Hong Kong Bar. Der er kussen op til alle. Ja, det er sikkert den samme kusse, men der er rigeligt af den. Altså. Ja, men der er simpelthen desperat liderlige 65-årige kvinder nok i den her verden til at betjene alle mænd. Det er der, det ved jeg. Det ved jeg. Ja, men det er fordi, jeg har selv tænkt mig at blive en af dem nemlig. Så for satan, så skal der knippes. Der er ingen konsekvens. Jeg har været i overgangsalderen i 15 år. Slik mig i røvhullet. Det smager dejligt. Jeg har stomi. Og nu er det den klammeste joke, jeg nogensinde har lavet. Men det kan mænd jo ikke bare gøre, vel? Fordi det vil jo stride imod det, vi lærte fra starten af om rigtige mænd. At rigtige mænd, for at være rigtige mænd, skal have sig en lækker dame. Ikke? Og i mange mænds øjne, så holder kvinder jo op med at være lækker, når vi rammer 38 i alder og i buksestørrelse. Og det synes jeg i virkeligheden viser, at det her med fjerbemagten måske overhovedet ikke handler om kvinder. Det handler om mænd. Det handler om mænds syn på, hvordan man er den rigtige mand, og hvad man skal gøre for at bevise, at man er det. En af de ting, man jo først og fremmest skal gøre, det er at være liderlig. Det er det, vi ved om mænd. Ikke? Mænd, de vil knippe hele tiden. De vil knippe med hvad som helst. De vil knippe med kvinder, dyr, træer. De er pisseligt glade. Mænd vil knippe med en havenis, hvis den sender dem det blik, og det gør havenisser. Har I set dem liderlige små svin? Det er bare ikke lige min erfaring her i verden. Jeg havde sådan en periode her for nogle år siden, hvor jeg var single. Som en del af en længere periode, hvor jeg havde været single i 15 år. Så var der den her dejlige mand, som jeg havde haft en flørt kørende med, og så tænkte jeg, nu gør jeg lige noget seriøst ved den. Så jeg sender ham en sms-besked, skriver, hejsa, har du ikke lyst til at drikke en øl med mig? Og så går der 30 sekunder, så ringer han mig op, helt forvirret. Det forstår jeg. Vi to har jo aldrig drukket en øl sammen før. Nej. Men det var jo også derfor, jeg tænkte, det var på tide. Jeg skal bare lige høre på forhånd, er det en date? Ja, hvis du har lyst. Nej, men altså, Sanne, jeg mener, er det en romantisk date? Skal vi ikke bare drikke den der øl, og så se, hvad der sker? Jo, det leder altså, det kan vi godt. Det gør. Jeg kigger lige i min kalender, så ringer jeg tilbage. Og det gør han så ikke. Jamen, det kunne være, normale kvinder lige havde taget det som et hint. Men ikke mig. Så jeg venter lige et par dage, så skriver jeg en ny besked. Og hey, skulle vi drikke den der øl, eller hvad? Og så går der 30 timer den her gang. Så får jeg en besked tilbage, hvor der står den. Jeg skal bare lige kende dine motiver. Ja, for jeg er åbenbart i gang med at date søs fra far til fire. Så
så er det simpelthen min tur til at ringe ham op. Prøv at høre her, min lille ven. Det er faktisk bare fordi, jeg forsøger at komme til at knalde med dig. Nå! Det har jeg sgu ikke lyst til. Det er Sandes automatiske telefonsvar. Men det var jo dig, der ringede op, Sandes. Sandes automatiske telefonsvar! Bliv der stak! Læg en besked efter mig, lille pik! Jamen for helvede, mand. Hvis dem der altid har lyst til sex, bare ikke har lyst til sex med mig, hvor klam er jeg så? Og det er det, jeg tror, mænd ikke forstår. Det her med, at det jo altid er sindssygt sårbart at sætte sig selv i spil over for en person, man er interesseret i, fordi man risikerer at blive afvist. Det gør den alle. Så derfor føler man jo, at den anden person har mere magt. Men det gælder jo også for mænd. Mænd har da lige så meget fjabbemagt. Det kan vi så lade være med at kalde det. Man kalder det også, nej, men seksuelt kapital eller whatever. Vi har lige meget magt i den her seksuelle relation. Alt det andet magt ude i samfundet, det har ikke noget med det her at gøre. Vi er ligestillet på den her præmis. Og så alligevel ikke, for jeg faktisk mener, at kvinder er en lille smule dårligere stillet her. Fordi det er mændene, der har historien. Det er mændene, der har historien om at drage ud og erobre kvindehjerter og sådan noget. Ikke? Vi har ikke, vi skal stå her og vente. Ikke? Vi har ikke engang et sprog til at snakke om de her ting. Jeg mener det seriøst, vi mangler helt centrale ord for at kunne snakke om ting. Vi har for eksempel ikke et ord for blowjob til kvinder. Nej, for det hedder at slikke fisse. Eller at gå ned på en kvinde. Eller hvis det skal være fint, kan jeg linkes. Og det skal ikke være fint. Jamen, det skal ikke. Det lyder som en dårlig pastaret. Det skal ikke. Og det er jo... Blowjob til sammenligning er bare et pissegodt ord. Jamen, ordet fucking job indgår i det, mand. Så kan man sgu da bage om det, når det er sådan noget, der til at udtrykke. Ikke? Fordi så lyder det som sådan en bestilling. Ikke en bestilling. Men det lyder som noget, man... Altså, det er jo ikke sådan noget... Jeg skal lige have nummer 42 med ekstra spyt. Men... Der er selvfølgelig situationer, hvor en blowjob er en bestilling. Men hvis vi lige ser bort fra de der folk, der har brug for at udnytte deres økonomiske overmagt til at komme i andre menneskers kropsåbninger, så synes jeg, at det, der er så fint ved ordet blowjob, det er det der med, at det er et bestemt ental. Et blowjob. Så får det nemlig det der projektagtige over sig. Ikke? Så lyder det som noget, der har en begyndelse, en midte og ikke mindst en afslutning. Ikke? Det gør det der til fissen, ikke? At slikke fisse. Det lyder sgu da ikke som noget, der nogensinde slutter, gør det? Nej, det lyder som noget, der kan fortsætte for evigt og evigt og evigt og evigt. Og jeg er i forvejen bange for, at jeg er for sløv om at komme. Jamen, det kan godt være, at jeg fremstår som sådan en moderne, selvsikker kvinde og sådan noget. Men jeg kan godt sige, at når der er en fyr, der går ned på mig, så starter der altså bare sådan et metal æggeur op i baghovedet. Lige med det samme. Åh nej, nu har han ligget dernede i 3 minutter. Jeg er ikke i nærheden af at komme. Det er awkward, det her. Åh, han ligger sikkert ikke engang dernede, fordi han kan lide det. Han gør det sikkert kun, fordi han er et rigtig godt menneske. Han er et rigtig, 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 rigtig godt menneske. Så nu er jeg nødt til lige at tage mig sammen. Jeg er nødt til at komme, fordi jeg kan ikke være bekendt. Han skal ligge der hele eftermiddagen, og det kan også blive pinligt. Hvad skal vi snakke om bagefter? Nu er der gået 4 minutter, ikke? Jeg er nødt til at komme. Han får det også ondt i nakken, hvis han skal ligge dernede hele eftermiddagen. Det kan jeg da ikke byde ham. Hold kæft, mand. Nu er der gået 5 minutter, og jeg er stadigvæk ikke i nærheden af at komme. Hvornår var jeg sidst i bad? Ej, det er okay, det var nummer 2, når vi nåede til. Sande, hold nu op. Du er nødt til at fokusere. Du er nødt til vejrtrækning. Store nærepikke, store nærepikke. Manden har jo for helvede læst på RUC. Kom nu. Store pikke af anden etnisk oprindelse. Store pikke af anden etnisk oprindelse. Det kører nu. Ej, for helvede, mand. Nu er der snart gået 8 minutter. Der sker stadigvæk ikke noget. Hvorfor har jeg ikke fået gjort alvor den der idé om at få indopereret en smartphone i navlen, så han kunne lægge og spille Angry Birds imens? Eller han kunne have tjekket ind på Facebook og set, 4 af dine venner har været her. Og der er også noget med hele situationen, altså det der med, at man skal ligge i den der stilling, det der i frøen, ikke? Den er man jo ikke i nogensinde eller som kvinde, ikke? Vi har jo hele tiden samlet ben, ikke? Den der fissen, den kommer jo aldrig ud af grotten på den måde, vel? Man er jo hele tiden, lukket, så det er bare sådan, det er sårbart. Det er altså ikke, fordi jeg siger, at pikken ikke også er et sårbart væsen, fordi selvfølgelig er den det, og den skal også passes på og sådan noget, men pikken er bare tit udblandt fremmed. Det er faktisk mit indtryk, at pikken forbavsende tit er ude blandt fremmede. Jamen, det ved jeg ikke lige med jer, men alle heteromænd, jeg kender, de har sådan en historie, der starter sådan her. Så er vi sådan en 8 gutter, der kender hinanden tilbage fra skoletiden, ikke? Og så hver sommer, så kører vi lige et smut ned til Tyskland, køber en masse øl, så kører vi op i sommerhus op i Nordjylland. Så går der en halv time, så er vi alle sammen nøgen. Der er ikke noget bøsset.
Der er ikke noget bøstigt. Nej, det er bare hyld. Det er bare total hyld at være nøgen sammen der. Hey, Lars, prøv lige at slikke det her salt i mit bryst, så laver vi sådan en body tequila. Toppen er gået grønt. Lad os teabag ned i hans mund. No homo. Forsøger at forklare det her til en mand med det der med og fissen er ude og sårbart og jeg ved ikke og æggeur der starter og sådan noget, så siger mænd altid men søde lille ven, du skal da bare slappe af og give dig hen og give slip, og det er for fanden imod alt jeg nogensinde har lært. Og nu er der gået 11 minutter, ikke? Jeg lægger stadigvæk dernede, der sker ikke en skid, mand. Ej, nu er det da også synd for ham. Nej, men nu begynder han da sikkert at tro, at det er ham, der er noget galt, men det kan da ikke være bekendt. Det kan da ikke, fordi han er dårlig. Det er da bare, fordi jeg ikke kan finde ud af at fokusere. Det kan da ikke, det skal han da ikke gå herfra med. Han skal da ikke gå og føle sig som en fiasko, bare fordi... Jamen, så kunne det godt være, at jeg bare lige fake det lidt. Ikke? Men det er jo heller ikke noget, man bare lige gør, vel? Og fake, det kræver jo... For først, man er nødt til at finde ud af, at man har lyst til at se ham igen. Nå, fordi man ligger jo niveauet. Det ved jeg, det her. Det er, fordi jeg er engang kommet til at fake et nys. Og jamen, det var, fordi jeg var på en first date med en meget dejlig mand. Og så sidder vi og spiser sådan en pastaret med en masse peber i. Connie Linges. Og jeg kan så mærke undervejs, at jeg skal nys. Og jeg når lige at have det der mentale billede af mig, der bare blæser snot ned i pastasauce. Og så pastasauce ud af det hele. Så jeg holder det her nys tilbage, så det kommer ud som... Og så kigger han på mig og siger, du har simpelthen bare det mest nuttede musenys overhovedet. Jamen, fordi så kan man ikke snige elefanten ind efter det, vel? Så de næste halvandet år, vi knæppede, så var jeg nødt til at musenys hver eneste fucking gang. Og det er jo det. Det er jo endnu værre, hvis man får lagt niveauet for højt med den der fake orgasme. Så kan man jo aldrig snige den normale ind efter det, så man, var det det? Skal du ikke? Hvor elefanten? Altså, det er man jo nødt til lige at forstyr. Og det er jo den fejl, de fleste kvinder begår, når de faker, fordi de har set lidt for meget, da Harry mødte Sally. I kan godt huske den der scene med Meg Ryan inde på caféen, ikke, hvor hun bare blæser den op. Og det er sådan, de tænker, jamen, så skal den ikke have for lidt, da naboerne skal være med. Lad os komme i gang. Jeg kalder den sindssyge papegøje. Lyden må til at starte med ikke komme herop fra brystet. Altså, den skal længere ned. Den skal helt ned her fra bunden af maven, så den er tættere på udgangspunktet. Ikke? Og så skal den mere rulles op, så det er mere sådan... Var det også godt for dig? Er den lesbisk går ud og wanker på toilettet? Noter. I er nødt til selv at have styr på jeres egen. Nå, fordi I kan være helt forskellige fra mig. Så det er noget med at filme sig selv, mens man onanerer for guds skyld på et udstyr, der ikke kan gå online. Og så står man jo der og stiller analog kamera op ude i bruseren og får vand i linsen. Og så er det, man begynder at tænke, hvorfor gør jeg egentlig det her? Hvorfor gør jeg egentlig alt det her, for at han skal få den tilfredsstillelse, der er i at få mig til at komme? Jeg mener, det er min orgasme. Min orgasme.
Det bør sgu da som minimum være det eneste her i verden, der kun handler om mig. Hvorfor skal min orgasme også være en belønning til manden? Der ved jeg ikke med jer, men jeg er altså ved at være godt træt af, at så meget af det ved at være kvinde i dag til stadighed er defineret ud fra, at man skal være en belønning til mænd. For jeg synes ikke, det er rigtigt, vi er nødt til at gøre så meget for at bevise vores kvindelighed. At vi er nødt til at gøre os lækre og gøre os mindre og smile sødt og tale blidt og blinke med øjnene og alle de der ting. Bare for at bevise, at vi er kvalificeret nok til at blive en hashtag kunne godt. Fordi helt ærligt, vi er faktisk ikke nødt til at bevise vores kvindelighed. Jeg behøver ikke at gå i fjollede sko eller slå mit hår ud eller i pør, der slet ikke at få sperm i kraniet for at bevise, at jeg er en kvinde. Jeg behøver godt skid for at bevise, at jeg er en kvinde, fordi... Jeg er lige blevet igennem, så... Ja. Eller... Nu siger jeg, at jeg er blevet igennem. Det kan altså også være diarré. Jamen, det skulle nogle gange være lidt svært at mærke forskel. Det er virkelig ærgerligt, hvis man først finder ud af det, når man smager. Og nu er det den klammeste joke, jeg nogensinde har lavet. Tusind tak for i aften. Ja. Og sjov, og sjov, og sjov. Hej. Hej. Ja. En automat? Ja. Jamen, det får du da selvfølgelig. Ja. Det må jeg skrive til. Ja. Jamen, det er... Yes. Du kommer. Det er flot, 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 flot. Ja. Og så flot, flot, flot. Ja. Nå, du kan godt lide showet. Jamen, det er... Jeg er simpelthen så glad for det, fordi det har virkelig været et hård proces at få lavet det her show. Og det glæder mig meget til at se rulleteksterne, fordi der har været så mange mennesker ind over den her proces. Den kommer bare til at ligge der i... Altså, der har virkelig været mange professionelle sparringspartnere, og sparet mange personlige, og det er sjovt at lave sådan et forløb, hvor der er så mange mennesker, der ligesom har noget, skulle have sagt. Det synes jeg er spændende, og jeg er virkelig glad for, at du kunne lide det.